Velkommen til, og velkommen til sæson 4, afsnit nummer 3. Det lyder som den største røver, men jeg tror ikke, der er et interview, jeg har glædet mig til mere end i dag, fordi at det er sådan, jeg føler bare, at jeg skal lære rigtig meget i dag, og jeg føler, at jeg skal inspireres rigtig meget i dag. Men hvorfor, det kommer vi også ind på senere hen. Jeg har faktisk en af Danmarks, og måske også en af verdens bedste kokke, i mit lille studie her. Det er meget bæret over. Og når vi snakker rejsen, som podcasten hedder, og rejser, ja, så er det i hvert fald noget af min næste gæst, kokken Camilla Seidler. Er det ikke sådan? Det er sådan. Ja, okay, fordi der er mange, der ikke kan udtale efternavnet, men det var tæt på, eller hvad? Det var helt rigtigt. Okay. Du har i hvert fald oplevet mange, du har haft en lang rejse, men du har også rejst meget. Begge dele. Begge dele. Og tak for at have mig her. Det er ja, hyggeligt. Det, som sagt, det er noget helt anderledes. Den første, ja, det plejer altid at være sådan en fodboldspil, eller rap, eller noget i den stil, sådan en anderledes popkultur og sådan noget, men nu har vi... Det er fantastisk. Vi skal jo alle mulige steder hen i dag. Jeg tænker bare egentlig at starte stille og roligt ud. Du som 15-årig står i et køkken. Mere eller mindre. Ja. Jeg startede som i en bager, som sådan... Ja, ekspedient. Okay. Fordi jeg var meget fascineret allerede som 13 år over om at tjene mine egne penge. Så jeg gik ned faktisk med min mor på min 13-års fødselsdag og søgte job som avisbud. Sej. Hvilket var en virkelig dårlig beslutning, for det var virkelig hårdt. Men man kan godt lide den der tanken om, at man så måtte købe noget for sine egne penge og sådan noget. Og så når man er 15, må man begynde at håndtere penge, så blev jeg ekspedient i en bager. Og så i gymnasiet blev jeg i sommerferien arbejdet i Nyhavn, i sådan en isbutik, og blev virkelig god til hovedregning. Okay. Plus en flødebold til 5 kroner, en vaffel til 18, og så en cool ekstra is på til 7, og så stod man der, men vi måtte ikke bruge lommeregn og sådan noget. Nej, det var de tider, jo. Og så... Holdet mere salg. Mere salg, ja. Ja, til svenskerne især. Til svenskerne, ja tak. Det skal bare flødeskum og supertøj på det. Så var jeg 19 år og gået ud af gymnasiet, og vidste ikke lige, hvad jeg skulle. Og så havde jeg en lille designbutik med min mor på Frederiksberg. Okay. Og så en dag, så sad jeg og læste Berlingerne, der havde et opslag om, at Hotel- og Restaurantskolen i København startede hold. Og så kastede jeg mod i det, da jeg var 21. Wow. Men da du 15, der læste jeg lidt om, eller men du står i køkkenet, og så er du sådan... Ja, men jeg tror, det altså jeg var sådan, jeg tror, og det til det stadig mit speciale, det er at mixe rod sammen for køleskabet. Ja. Det er så blevet lidt bedre, det der kommer ud det af det nu, end det var, da jeg var 15. Men jeg havde sådan en pandekageklub også med min veninde, hvor vi skulle lave enten de ulækkerste pandekager, eller det, vi synes kunne blive nice, ikke? Så det kunne være alt fra frosne ærter til kokosmel og alt muligt whack. Så det startede der med sådan en interesse for at begynde at blande mærkelige ting sammen. Okay. Se, hvor det endte. Bare åbne køleskabet og så sige, hvad skal der ske? Ja, fuldstændig. Der er min go-to en tyrkisk pølse, der hedder sucuk, og så en toast med havarti-ost. Wow. Ja. Det er ikke fået sådan en til... Kender du den der sucuk? Kender du sucuk-pølsen? Ja. Den er længe dig. Det er sådan en rigtig netcafé-pølse, du ved, toast. Det er fordi kalkun og skinker sådan i toast. Du ved, den er bare hvidløg og fuld hammer. Sådan. Så det er min nye go-to. Hvad er din go-to hurtig go-to-mad? Jeg tror, det er pasta med olivenolie og salt og peber. Med kun god råvarer. Ja. Præcis. Ordentlig pasta, ordentlig olivenolie. Ja. Og så god peber også. Ja, ja, helt klart. Især også noget med en carbonara, hvor folk tror, der skal fløde i og sådan noget. Der er det peberen der, der er død. Fuldstændig. Ikke? Ja, ja. Mm-hmm. Når jeg hører det her med at være 13 år, og så bagefter 15 år, og det her med at skulle lige pludselig ville tjene penge, at det er ret unormalt for mig faktisk, fordi at mange unge vil bare gerne have forældrenes penge og ikke lave en skid. Ja. Hvilket også måske viser allerede i en ung alder din entreprenørenskab og det her med, at du vil, og du vil arbejde hårdt, og du gider ikke bare få ting for æret. Hvad laver dine forældre egentlig? Hvad lavede de i den tid?
Min mor har været sekretær inde i, det hedder Arbejdsskadestyrelsen før, okay. Som ja, sad sjovt nok med arbejdsskader og så videre, hvor hun har været chefsekretær der. Og min far, han er uddannet elektriker og har siddet som driftleder i Idrættens Hus ude i Brøndby i mange år. Så begge to sådan... Hårdt arbejde? Ja, hårdt arbejdende. Og det er også derfor, jeg sådan, altså, jeg har aldrig manglet noget på nogen måde. Man kunne godt lide tanken om, at netop sådan... Hvis jeg selv lige giver den lidt gas, så behøver jeg ikke at spørge om, hvad jeg må få lov at købe. Så kan jeg i og for sig selv bestemme det. Og så netop prøve at finde små forretninger, hvor man kunne og sådan noget. Lave noget hjemmelavet, et eller andet kage, og prøve at sælge det i ejendommen, og sådan alle mulige mærkelige små... Sejt. Lægge sådan små sædler ind i postkassen til folk. Jeg har også lige sagt til min søster, hun laver sindssygt kage, og så har jeg sagt til hende, hvorfor åbner du ikke bare en Instagram? Ja. Og så bare altså... Men det er sjovt, at folk er... Ja, det snakker jeg om. Det nu føler jeg bare at gentage mig selv, hvis folk har hørt podcasten. Jeg snakker meget om det her med comfort zone. At nu kan jeg jo bare sige det igen, fordi det er et andet interview med, jeg føler nogle gange gentager mig, men fuck det, er også lige meget. Men det her med comfort zone, der gør man jo sig selv sårbar, og det gør man ikke, hvis man ikke er i sin comfort zone. Så man skal ud og gøre sig selv sårbar for faktisk at måske også succeed i noget. Helt klart. 100%. Jeg er altid 20-30% ubehagelig til mode, så, så ved man, at man risikerer et eller andet. Ikke? 100%. Du nævner to sjove ting. Du nævner Nyhavn. Og så nævner du hotel- og restaurantskolen. Hvad så, hvis jeg fortæller, at jeg også er gået på hotel- og restaurantskolen? Det undrer mig ikke. Det er rigtigt. Jeg tog grundforløbet, og så kom jeg ud i en sovinokæde restaurant inde i Tivoli, der hedder Café Ultimo. Den er der ikke mere. Det var sådan en italiensk restaurant. Ja. Og så var jeg der, og så blev jeg bare kastet ind i forretspartiet og dessertpartiet alene som elev. Så det dygtig var jeg faktisk alligevel. Det var jeg, men jeg var ret cool. Altså sådan. Og så lukker sæsonen jo ned, og så skulle du videre i Sovino-kæden. Og så bliver jeg kastet til Café Quote i Nyhavn. Nej, det er ved Kongens Nytorv. Ja. Faktisk ikke, så springer jeg lidt over. Jeg startede i Nyhavn. Der er sådan en økologisk restaurant i Nyhavn. Der starter jeg. Ja. Bliver fyret, fordi at jeg siger til en tjener, kan du ikke lige give mig en gaffel? Og det får jeg så at vide, sådan taler man ikke. Sådan. Måske, hey, må jeg bede om en gaffel? Ja. Det bliver jeg så fyret for, selvom jeg er dygtig. Nå, men så kommer jeg i Café Ultimo, sæsonen lukker. Kommer på Café Quote. Får en køkkenchef, der er en idiot. Og jeg er der i halvanden måned. Og så går jeg derfra, hvor jeg bare kommer med og bare arbejder og går igen. Og han kommer fast altid kl. 12, og vi mødte kl. 8-9 og prepper. Og så ringer han til mig, fordi han får at vide, at jeg stopper. Og han sidder bare derhjemme og tænker, luksus, nu kan de bare prep. Så han har bare fløjet ind i sin nattøj i en taxa, kørt over, og så han ringer til mig, og så har sagt, din fucking taber, du bliver aldrig til noget i dit liv. Og det var med til at motivere mig til to ting. Et, til at stoppe, og bare være sådan, jeg gider ikke det her kokke noget, selvom det var min største drøm, fordi jeg fandt ud af, at det ville jeg ikke lave resten af livet. Det var for hårdt mentalt, det var for hårdt fysisk, og det var sådan lidt, jeg gider ikke at være en slave, som man er, meget i kokkebranchen i starten, og køkkenchef er helt fucked og sådan noget, og det gad jeg bare ikke, så stoppede, og så startede jeg i Sunset. Du er fucking sandwich, ikke? Og det her med Nyhavn og hotel- og restaurantskolen, det er faktisk sjovt, fordi det, jeg fortæller her, det er der ikke særlig mange, der ved om mig. Og tænk bare det forhold til relation til dig og alt det her. Ja. Hotel- og restaurantskolen er et specielt sted. Der er jo rigtig mange, der går, der er også tjener og alt muligt andet. Ja, der er mange forskellige uddannelser. Da jeg gik der blev der røget rigtig meget hash. Altså, jeg gjorde ikke, men der blev virkelig røget meget. Og folk var bare sådan lidt... Folk var... 20% af dem var der ægte, fordi de gerne ville. 80% af dem var det jo bare fordi, at... De skulle... Du skulle bare være der, eller jeg ville gerne være kok, eller SU, eller du ved, whatever. Sådan noget. Hvordan var din tid derovre? For det var lidt nogle år før mig. Ja, jeg startede i 2004. Og man kan sige, det var jo... Det er jo stadig meget det samme. Altså, der er nogen, der vil være der. Var det også noget i Kødbyen, eller? Det var i Kødbyen, ja. Ja. Og der er heldigvis sket meget siden, men det er jo stadig underlagt en masse regler fra Undervisningsministeriet, som ikke nødvendigvis har noget som helst med moderne tid at gøre, ikke? Altså, man lærer jo stadig efter en kokkebog fra 1963, og man skal stadig servere kartofler apart i en metalskål, og det er jo heldigvis, at der er kommet en ledelse, som virkelig går op i at få nogle helt nye ting på agendaen, og de har lavet fermenteringsrum, og de har lavet sylteting, og de altså prøver at undervise i nogle helt andre ting. Nice. Men det gør det jo ikke...
de kan jo ikke ændre på, at der stadig er mange, der søger ind, som ikke aner, hvad de vil. De kunne lige så godt søge ind på tømmeruddannelsen, eller på altså hvad som helst. De er bare sådan, at jeg skal have en håndværkuddannelse, fordi jeg har fået at vide, at jeg ikke er så god i skolen, så nu skal jeg lige finde en nem uddannelse. Mm. Og der vil Gud ikke noget nemt ved en håndværkuddannelse. Det er super krævende, og det altså ligesom alle andre professioner, skal du være dygtig til det, du laver, eller du skal i hvert fald gå ind til det med åbne øjne og være interesseret i dit fag. Ikke? Mm-hmm. Så der er også mange, der falder fra. Men man kan sige, der er også mange, der super, altså der brænder for det, der gerne vil det her, og som så falder fra, ligesom dig, fordi de kommer ind et lortested, hvor de bliver behandlet helvedes tid, mm-hmm. og så sådan, det her, det skal jeg ikke bruge de næste 30 år af mit liv på. Ikke? Jeg fik jo at vide, at jeg var heldig, hvis jeg havde en god køkkenchef. Ja, ja. Så var jeg sådan, så var det sådan, wow, du er heldig. Ja. Fordi alle åbenbart 9 ud af 10 er bare nogle idioter. Ja, ja, men det er jo, altså, og der er heldigvis sket meget, men det er jo også det, der er synd ved, vi skal til at starte nogle mentorordninger. Det er så især fokuseret på unge kvindelige elever i forhold til, til mig og sådan noget. Men nogle mentorordninger, der gør, at man som elev har en voksen, eller hvad man skal sige, godstegn, og man kan række ud til os og sige, hey, min køkkenchef snakker sådan her til mig, det er cool. Og så kan man sige, ja, du skal nok bare rette ind og opføre dig ordentligt, du er fucking kølingunge. Eller så skal man sige, nej, det lyder fuldstændig åndssvagt, det der, du skal skynde dig at finde en anden læreplads. Ikke? Så det er ikke bare, at jeg bliver taget for gode varer, sådan, at jeg bliver behandlet dårligt, det er sådan, branchen er, kan jeg finde mig i det, kan jeg ikke finde mig i det. Så skal man jo finde et andet sted at være. Ja, præcis. Og der synes jeg, der er kommet heldigvis en sund samtale i gang med skolen og med mange lærepladser om og ligesom facilitere den her proces med, at hvis du ikke er glad et sted, så finder du et andet sted, du kan være glad for. Det er interessant. Så både det her med, at det ikke er et kokkebog fra 60'erne mere, men også det her med samtaler i miljøet og sådan noget, ja. Er blevet meget forbedret. Ja, for det kan jo ikke nytte noget. Altså det svarer til... Det svært, i musikkens verden, tænker jeg, det er sådan noget med, at du skal indspille en plade, du kommer ind i et studie, og så står der en gammel gramofon og en båndoptager, en kassette båndoptager fra 80'erne, ikke? Og så skal du ud og lave en ny plade, ikke? Og det kommer ikke til at ske, det er jo det samme derinde. Det er også en uddannelse, ikke? Altså, ja, jamen, det er jo skolen, der skal være fremme, og det er også andre, der skal være lidt tilbagestået, ikke? Det skal jo ikke være omvendt. Ja, dybt. Meget rigtigt. Ja, men jeg kan huske bare den der tid, jeg var sikker på, at det var det, jeg skulle, ikke? Ja. Og så sådan, jeg gad bare ikke at gå igennem hele den proces, fordi jeg følte, at jeg var dygtig. Jeg blev jo, da jeg stoppede, der blev jeg jo ringet op. Kan du huske, at jeg fik ketchup på Pilestræde? Ja. Der var på et tidspunkt, det var rigtig populært. Ja, det og var de havde højt. Sådan en her stak ansøgninger fra elever. Mm. De tog dem bare, og så smed de dem bare ud, fordi der var for meget. Ja. Forestil dig, at et sted, som var så vildt, de ringede til mig og sagde, hey, vi har hørt, du stoppede der, vil du ikke herind? Mm. Og det var en syg ting, fordi alle i min overgang ville være på Café Ketchup i lager. Ja, men jeg kan godt huske det. Det var the shit. Det var the shit, og du ved, sådan noget, jeg tror, det havde sådan noget akvarium og sådan noget. Det så helt vildt ud, ikke? Ja. Og så sagde jeg bare nej. Og han var chok, ham der køkkenchefen. Han var sådan, hvad snakker du om dagen? Kom nu bare herind, det er det gamle hold. Og sådan noget. Så sagde jeg bare, nej, jeg tror ikke, jeg skal det. Jeg giver bare over at lave Sunset Sandwich og sådan noget der. Men det siger jo også lidt om mig, kan man sige, det her med, at jeg er bare sådan en type, du ved, hvis jeg føler, at jeg er dygtig nok, så skal jeg ikke gå efter de normer og de normale ting, nej, der er. Så skal man bare springe over og bare gøre sine ting. Ja. Hvordan har du det også med det? Altså har du også været sådan lidt en rod, når det kommer til sådan, at det skal man jo lidt være, tror jeg. Nej, jeg har været, som kok. Jeg har altså faktisk været lidt... super artig, tror jeg. Har du det? Ja. Også i forhold til, hvordan man gør det og uddannelse? Og... Ja, det synes jeg. Altså jeg har ikke fundet mig i noget... Altså, jeg har været nogle gode steder, så jeg har ikke haft de der oplevelser med en psykopatchef. Jo, det har jeg, men det var i England, der arbejdede der som elev, og jeg var der en kort periode, og så skulle jeg videre, og det var hele tiden planen. Så jeg var sådan, det kan jeg godt lige bide i mig i 4 måneder, og så ved jeg, så kan jeg grine af det bagefter. Ikke? Men hvis man er i det konsekvent, og man ikke kan se en vej ud, så tror jeg også, jeg var blevet lidt mere rowdy. Men jeg synes som udgangspunkt, jeg er blevet behandlet pænt, og du ved, vi har arbejdet meget, og det gør man til del stadig, og man har arbejdet endnu mere i gamle dage. Men jeg har været ret artig. Okay, interessant. Lidt artig, Werner. Ikke så meget mere. Hvor får du så din kanter? Fordi du, altså for at lave det, du laver i det niveau, du laver det, og så skal du have noget kanter, du skal have noget... Nu kan jeg se, altså sådan udseendemæssigt ser du artig ud, men så har du tatoveringer, og du har din mad, så har du været i Bolivia, og du lavede alle de her ting. Og sådan. Hvor kommer kanten fra, tror du? Er det håndværkerfaren, eller hvad? Ja, det tror jeg, det er. Ja? Og så er det sådan, jeg har altid været meget sådan...
Altså en ting er at være artig, men der er også, jeg er også ekstrem. Jeg hader uretfærdighed. Altså sådan, jeg synes, det er det værste. Der bliver nødt til at gøre sådan her, fordi at det er det, der trigger mig allermest. Ja. Det er der, hvor jeg bliver aggressiv og sur, ja, og virkelig sådan har lyst til at gøre noget, man ikke skulle gøre. Ja. Det er uretfærdighed. Ja. Det har, og det har jeg sådan haft. Ja, fuldstændig. Nej, men det er lidt den der, altså, hvor der kunne jeg godt være typen, der sådan på hele holdets vejen brokkede mig over et eller andet, fordi det var ikke i orden. Eller, eller sådan, du ved. Eller få en skideball over, at der ikke var gjort ordentligt rent i går, hvor jeg var sådan, det er super ked at høre, men jeg er bare nødt til at sige, at jeg var her ikke i går, så jeg har faktisk ikke lyst til at tage den på mig. Men jeg skal nok sige det til de andre. Ja, ja, ja. Eller altså i forhold til Bolivia, at unge piger, der får at vide af deres forældre, at de ikke kan blive kokke, fordi det er ikke en pigebranche og sådan noget, hvor jeg sådan, der kan jeg tjene en hel dag. Så jeg har selvfølgelig masser af temperament, og er også blevet mere rolig med tiden, men jeg har ikke haft det der. Jeg synes ikke, jeg har haft en arrogance omkring det. Nej. Og det kan mange godt have. I hvert fald også, vi har nogle super søde elever, men vi hører det fra mange andre kollegaer, hvor de netop bliver sådan lidt, som du siger, det der, jeg er god nok, det har de kæft. Og sådan. Altså, så er det dem, der går i vrede, hvor man sådan, dude, for 15 år siden, så har du fået en kæmpe flad. Ja, præcis. Så har du ikke haft en læreplads. Ikke? Så det er sådan, altså. Så når jeg siger artig, så er det mere i forhold til, at jeg har spillet altså efter reglerne, og jeg har, hvis jeg har fået noget at vide, så har jeg ikke haft behov for hele tiden at skulle vise, at jeg kunne en bedre måde, eller jeg kunne noget andet, fordi jeg anerkendte, at jeg var i en læreproces. Ja, ja, ja. Okay, men dermed ikke sagt, at når der så var noget, der ikke fungerede, eller noget, jeg var utilfreds med, så blev det også sagt. Så jeg tror, det er en blanding. Interessant. Ja, og nu når vi snakker familie og sådan noget, kan det passe, at du har vildt mange søskende? Ja, det kan det godt. Hvor mange? Jamen altså, det er jo sådan en. Folk spørger sig, om vi er katolikker. Det er jo sådan en sammenbragte familie. Så min mor og far har mig, og så gik de fra hinanden, da jeg var 3 år. Ja. Og så har de jo fået familiebørn på hver deres side. Så vi er 8 i alt, hvor jeg er den ældste. Og du er den ældste? Ja. Det kender jeg jo altid. Ja. Jeg er også den ældste i family, og det betyder jo først og fremmest, at. At man er den klogeste. Også det. Nej. Min søster vil overhælde mig, men nej. Hvad er det? Der kan jeg da også godt forestille mig, at først og fremmest, når du er den ældste i en familie, og sådan, så ser folk op til dig, om de vil det eller ej. Mm. Og kæmpe pres på sådan noget med at være 13 år og skulle lave madpakker til sine søskende, og selvom man får rigtig hurtigt et voksen ansvar. Mm. Og jeg tror, at det ansvar tager man med i sit arbejde, og det her med at være punktlig og have ansvar, og det er fint nok, bare læg det på mig. Ja, ja. Bare læg det på mig. Det er sådan, at jeg er som køkkenchef, kan jeg forestille mig. Helt klart. Jeg tror også, det har været en god ting for mig, det der med at komme til Bolivia og have. Lige pludselig stod vi med 30 elever, ikke? Og lidt have den der rolle af, at man er vant til at tage sig yngre mennesker, eller sådan, du ved, i stedet for at blive træt af situationen, så have tålmodigheden til lige at vise det en gang til, eller lige sige, okay, fint nok, du står med maltrakteret kylling, nu skal jeg nok lige vise dig det igen, uden at lave en kæmpe scene, ikke? Lige præcis. Men det er også den, når du er den ældste, så er der også sådan. Har du ikke altid kunnet mærke, at der har været meget væk på dine skuldre? Du ved, det er, som om, der bliver forventet mere af dig. Og nej, det synes jeg faktisk ikke. Nej. Det synes jeg faktisk ikke. Også fordi vi er så blandet. Og der er jo der er sådan 7, 10, 15 år. Der er 17 år mellem mig og Peter, som er den yngste af mine søskende. Okay. Men jeg synes altid, det har været. Altså, jeg har ikke følt, at der har været noget sådan, nu skulle jeg vise. Eller nu skulle jeg tage de rigtige valg, fordi jeg skulle være ligesom klog på vejen af hele søskenflokken og sådan noget. Det har jeg aldrig følt. Nej, okay. Men jeg kan mærke, at de har følt et pres over, hvis jeg klarede mig godt, så skulle de også klare sig godt. Så jeg tror, det er gået mere den anden vej, hvor jeg bare sådan tåger derud af, og så håber på det bedste. Ikke? Helt klart. Jamen, jeg tænker, at vi er nået til et sted, hvor jeg skal spille min første sang. Ja. Podcasten er der altid noget musik, der bliver spillet, og musikken plejer at være sådan på en eller anden måde lidt urban, men jeg switcher også op nogle gange. Og i dag, der var sådan lidt, jeg ved ikke, hvad du lytter til, og så tænkte jeg, okay, hvornår havde jeg sidst en rigtig fed gastronomisk oplevelse i et udlandet, et eller andet skummelt sted, og det var i Thailand,
på sådan en ø, der hedder Koh Nai eller sådan noget. Mm. Sådan en lokal restaurant, og man finder bare ud af i Thailand, at det er de der plastikstolsteder, hvor der er beskidt over alt og alt muligt, der bare laver det bedste mad. 100%. Og det billigste og det bedste. For det var i, hvor jeg blev skuffet mange gange, at jeg tager gode thailandske restauranter, som slet ikke forstår det. Helt enig, ja. Og der er også de der menukort, hvor der var sådan 50 papayasalater. Ja. Du ved, men man tænker, okay, det er det dårligste tegn. Nej, det er det bedste tegn, bare fyr den, ikke? Og kortet, menukortet skal helst sådan larme lidt, når det åbnes, fordi det er klistret sammen med cola. Ja, du forstår det lige præcis. Så, og der spillede de det her nummer med James Morrison, som hedder Too Late for Lullabies fra Higher Than Here-albumet, ikke? Og det var også sidst, det var faktisk også sidst, jeg græd glædestår. Fordi jeg bare var glad og lykkelig. Det har jeg kun gjort sådan 4 gange i mit liv, tror jeg. Ja. Så nu spiller jeg det her nummer til alle derude, og det er et af verdens bedste numre, synes jeg. Så let's go med det. Men man ved, at du kan lide sangen, når du begynder lige pludselig at synge med på den, selvom du ikke kender den. Ja, det er også et fedt nummer. Det er fedt super nummer. Nice. Ja. Kan du godt forstå, hvorfor jeg bare sad der? Helt klart. Men det er også det rigtige øjeblik, og sand under tæerne, og krabbesalat på tallerkenen, og månen i baggrunden, og så god musik. Så. Mm. Og en ø, hvor der kun er 2 resorts på. Det er perfekt. Sådan virkelig exclusive. Ja. Koh Nai, siger de, kalder man den på thailandsk. Det er så sjovt, thailænderne, de kan ikke få noget at sige sådan S, eller hvad er det, de skal ikke få noget at sige P, eller sådan noget, så siger de spicy, når de skal sige spicy food. Det er perfekt. Ja. Det er en del af oplevelsen. Ja, præcis. Jamen, nu har vi snakket lidt om sådan lidt ungdom, og lidt familie, og lidt at være og sådan noget, og kokkeskole, og hvad gør du så derfra, du bliver uddannet, og så? Jamen, jeg tror, et afgørende øjeblik har været at komme i lære i Spanien, faktisk, som en del af det første år, jeg var på kokkeskolen. Ja, var det der, hvor du var i Mugaritz, eller sådan noget? Var det der? Ja. Det var sådan en stor restaurant, en kendt. Det blev den i hvert fald. Den fik 2 Michelin-stjerner det år, og så blev den nummer 10 i verden. Wow. Det år? Ja. Så skulle de lige finde ud af, hvem spillede på det fodboldhold det år, det er. Det er en sjov historie, fordi jeg er virkelig dårlig til fodbold. Men der var en dansk spiller, der spillede i Baskerlandet det år. Hvad for en klub? Atletico Bilbao? Eller? Hvad hedder den anden? Måske var det der. Du skal ikke spille på fodbold. Ja, okay, det er der Atletico Bilbao, og så er der Barca, tænker jeg. Pointen var, at min far var meget stolt, fordi det var en gammel Brøndby-spiller, der kom til Baskerlandet, og jeg kom til Baskerlandet. Det må jeg lige undersøge. Det var et stort øjeblik i hans liv. Jeg ved ikke, hvad for et af dem, der var størst, men... Nej, men jeg tænker, men det bare, jeg var i samme blad som ham. Her, men grundtagen til det med fodbold, det var sådan lidt, du ved, nogle gange, når et hold performer rigtig godt, så kigger man altid sådan lidt, hvem er egentlig den bedst billigste? Ja, det var sådan lidt, du har været en af dem, sådan lidt bedst billigst, du ved, ikke? Jo, jamen, det var en sindssyg oplevelse, også fordi... Altså rejse ud og stå på en ben, og ligesom ikke kunne sproget og bare blive kastet ud i det. Og så sådan fra den ene dag til den anden stå ind og køre service på spansk, uden at have kørt service før. Og de taler sgu ikke engelsk. Nej, det var det første, jeg fik at vide. Vi kommer ikke til at lære engelsk for dig, så du må lære spansk, hvis du har lyst til at snakke med nogen. Og sådan, okay, super. Så var man ligesom velkommen til, ikke? Men det var bare et køkken, der var så disciplineret og så ordentligt, og så... mad på en måde, jeg aldrig havde oplevet mad før. Så det lagde ligesom en... Jeg vil sige, det er sådan, så de første frø for, hvad gastronomi egentlig kom til at betyde for mig senere hen. Og så kom jeg til England bagefter, som også var en fantastisk restaurant, men frygtelig sted, frygtelige mennesker. Køkkenchefen kom ind hver morgen og linede hele køkkenet op på række, og gav hver eneste hånden og spurgte, om man var, are you gonna be as shit as yesterday, chef? Og var sådan rimelig offensivt, bare sådan, tænk at bruge alt energi negativt, ikke? Men altså, det må han selv om. Og så kom jeg til Danmark og blev udlejet hos Bo Bæk. Ja. Han havde restaurant Paus dernede i Nordhavn. Geist? Det er ham, der... Han har lige forladt Geist, ja, men det er ham, der har haft det. Ja. Så vi har nok været kollegaer, da du var på Quote. Der var jeg på Geist. Er det rigtigt? Ja. Ej, hvor sygt. Det ligger lige ved siden af hinanden. Ja, det er naboer. Vi var også tit inde og låne sukker. Så videre. Nu sidder jeg sådan og forestiller mig sådan, har jeg set dig før? For 15 år siden? Ja. Nej, det er ikke 15. Lidt mindre. Ja. Men, okay. Og det var sgu også en fed oplevelse. Du har også været på Geist, ikke? Jo, jeg har også været på Geist. Ja, okay. Det var der, jeg var inden jeg tog til Bolivia. Så, okay. Nu tager vi lige tilbage igen, fordi jeg kom til at afprøve dig. Du nåede til, at du kom ind hos Bo. Jeg kom ind hos Bo og blev udladt
hos ham, og så var jeg der et års tid som kok også. Og det var også en fantastisk tid. Altså den der forståelse af råvarer og sådan mad, der ser simpel ud og enkle udtryk, men hvor det bare er de tre rigtige ting, der er blandet sammen og sådan noget. Ikke? Der, der er han jo fuldstændig mesteren inden for det der. Og jeg har også, jeg vil sige, lige så meget som jeg lærte omkring, altså helt grund ting med disciplin og så videre i Spanien, der vil jeg sige smagsprofil og inspiration og så videre, har jeg helt klart taget med for Bo, ikke? Og det så tog jeg ligesom videre. Nu skulle jeg ud i den store verden efter 3 år der, og så kom jeg på Søllerød Kro, som jo var noget fuldstændig andet. Hvorfor er det, at kroer bliver så højt rated i Danmark? Altså sådan, når du er ung, der var 15, så lød kro, når man hører kro, sådan, hvor jeg kommer der direkte fra Ghetto Life til sådan kro, fuck det der, som de kan finde ud af at lave mad, en fucking kro, hvorfor er det så højt rated? Altså, hvad er det, der sker? Der er jo mange kroer, som er sådan ret højt rated inden for dansk mad. Jo, men det er jo også dem, der gør noget ved det. Ja, selvfølgelig. Altså, sådan, der er jo virkelig nogen, der sådan har nogle profiler, altså Henning Kirkeby med Paul Cunningham, og altså, der er jo mange, der sådan... De har også et segment og et publikum, der køber stærkt, og de kommer der efter det. Og så ligger der jo de næste 1000 kroer, som bare er stikflæs med basilisauce og libitum. Hvad betyder en kro egentlig? Jamen, det har jo bare været sådan et stop på rejsen, kan man sige. Altså, Søllerød Kro blandt andet har jo været et kongeligt stop. Så det var jo sådan et sted, når man rejste igennem landet for at besøge pøblen, så, så skulle man have noget at spise og drikke undervejs. Okay. Og så valgte man ligesom... Så valgte de kongelige, eller adlen, eller hvem fanden det nu var, undskyldbander. Og svenskerne også. Så valgte de jo nogle steder, som var bedre end de andre. Og så kan man sige, fordi de så var ligesom at være kongelige hofleverandør, eller et eller andet, så blev de jo lidt finere end de andre kroer, fordi det var der, de kongelige stoppede, eller det var der, adlen stoppede, eller hvem det nu kunne være. Og så er det ligesom bare hængt ved i 350 år, og så, og så kræver det jo, der er nogle investorer, der synes, det er en fantastisk fisk at have en restaurant eller en kro eller eller en slot eller hvad fanden der, ikke? Så men det er dejligt at se, at der er så mange steder, der blomstrer op og som virkelig kan noget, ikke? Det må også være surrounding, der også gør meget. Det er atmosfæren omkring en kro, ikke? Helt klart. Dragsholm Slot, for eksempel. Men hvad er det, der gør, at ting er en kro og ikke en, du ved, altså hvorfor bliver det noget kaldt en kro? Hvad ved du egentlig? Jeg tror bare, det er den type mad, der blev serveret. Er det det? Altså, okay, det er det maden, der afgør, om noget er en kro og ikke en restaurant eller, sådan. Ja, det der med, at du kunne overnatte, du kunne få et værelse, du kunne få et måltid mad, ikke? Sådan en motel med god mad. Ja. Motel. Det er sådan, jeg tror, det er lidt nyt ord, men Jeg har besøgt. Det er sjovt, at du nævner Bo Bæk. Jeg har faktisk hans bog derhjemme. Den ønskede jeg mig til jul, tror jeg, det var. Ja. Og det her med, at du snakker meget om det her enkel, og det er sådan skandinavisk mad, har jeg med tiden lært at sådan elske mere og mere. Ja. Altid var sådan et, dansk mad. Ja. Nej, jeg gad heller ikke, jeg var ikke til det. Jeg og så finder man ud af, at smørbrød kan noget sygt, og man finder ud af, at vores råvarer alligevel, når det kommer til nogle bestemte ting, der vi skulle ville nok, og man finder ud af, at en ting er, at turister kommer til Danmark for arkitektur og alle mulige andre ting, men de kommer fandme også for mad. Altså, der har vi virkelig mange... Restaurationsbranchen omsat for 45 milliarder sidste år. Det er en kæmpe, kæmpe branche. Det er det. Som er blevet brændt totalt af for tiden. Men det skal vi også snakke om. Det har jeg faktisk i mine quotes. Det er virkelig blevet, det har virkelig rykket sig, ikke? Da jeg startede lærer som elev, var det jo sådan, der var det også smørbrød. Det var sådan noget tagligt, noget man fik hjemme hos søndag frokost eller et eller andet, ikke? Så der er sket super meget på den der konto, og jeg vil også sige, en genfundet respekt for dansk mad. Ligesom alt andet, er det lavet ordentligt, så er det super lækkert. Præcis. Hvad er det, du tror, der gør, at folk vil komme til Danmark langvejs fra? Altså virkelig langvejs fra. Hvor kom den her stemme? Altså, selvfølgelig har vi Noma, og vi har nogle af de her ting, som selvfølgelig har gjort rigtig meget for dansk madkultur. Det kan man ikke komme udenom, men hvad er det, der gør det, tror du? Altså sådan lidt. Jamen, altså, jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at det nynordiske manifest og alt, hvad der ligesom foregik omkring 2003, 4, 5 stykker, og Nomas opstart og sådan noget, og så har det har jo været et pressestunt ud over alle grænser. Altså det der med, at visse Danmark og alle de organisationer, der ligesom var involveret i hele det der startup, har jo gjort et kæmpe stykke pressearbejde på at få det gjort interessant. Og når du så inviterer en masse journalister og rent faktisk serverer noget, der fungerer, og begynder at
at have flere og flere spillere på banen, der kan noget. Der er jo en masse, altså Rasmus Kofod fra Geranium, der rejser hjem. Der er jo sygt mange danske kokke, der arbejdede i udlandet på det tidspunkt, og som alle sammen ligesom tog hjem. Fordi nu begyndte der at ske noget herhjemme. Ikke? og når alle så pitcher ind og ligesom laver noget, der er værd at rejse efter, og der er værd at gøre opmærksom på, så er det klart, så bliver det også interessant, fordi så er det ikke kun én restaurant, der er god. Så er det 10, og så lige pludselig er det 20, og så lige pludselig er det 100, og så lige pludselig ved du slet ikke, hvad du skal spise i København, fordi der er så mange gode steder. Præcis, at vælge imellem. Så det er jo også, det er jo sådan en bølge, der har fået skubbet mange af de der halvdårlige restauranter af pinden, og så er der ligesom blevet overtaget af nogen, der rent faktisk ved og brænder for, hvad de laver. De ikke bare serverer en eller anden sløj rejkoktail i et cocktailglas, ikke? Men at det rent faktisk skal. Man synes også, der er sket noget, ikke bare sket noget, der er sket heftig meget, når man rejser til udlandet, bare man tager til Spanien. Det er faktisk, man skal bare nærmest ud af Danmark eller et andet sted hen. Så sidder folk, alle er ude. Altså dagen lang nærmest. Ja. Så er til Beograd, hvor jeg er fra. Altså caféen er fyldt fra den åbner til den lukker. Ja. Og i Spanien, som jeg har været rigtig meget mange forskellige byer, der er det bare sådan en ting. Altså der skal man bare ud. Danmark, de sidste, altså du ved, der var ung og sådan lidt, jeg er stadig ung, men du ved, min 15 og så plus opad. Ja. Der var det sådan, folk var ikke så meget ude. Altså, sådan torsdag, fredag, lørdag, men det var alligevel ikke heftig meget. Nej, og det var mormors fødselsdag og sådan noget. Ja, og du ved, det skulle virkelig være et eller andet, du ved, man skulle tage ud til nu. Altså, det er jo svært at få bord på. Altså, ikke lige under corona selvfølgelig og alt det her, men altså, sådan, det er jo svært at få bord. Ja, det er dejligt. De sidste par år, du ved, altså sådan, du kan ikke bare sige, du sådan ringe en time for, hey, har du til to? Nej, hvad tror du, det er? Ja. Og det er jeg rigtig interesseret i at høre, og hvad du synes om det, og hvorfor du tror, det er sådan. Hvad der er sket i danskernes vaner? Fordi det er som om, vi vil bruge flere penge på oplevelser. Ja, helt klart. Har vi fundet ud af på en eller anden måde. Fordi man er måske blevet inspireret af at tage til udlandet og se, åh, de hygger sig. Ja. Vi har mange penge i Danmark, men vi siger altid, at vi er gode til at hygge os. Men det er vi egentlig ikke. Men så hygger vi måske hjemme, men vi er ikke gode til at hygge os ude. Fordi koncerterne er jo også flotte derudaf. Ja. Altså, alle koncerter var udsolgt. Og især også rap, for den, hvor jeg kommer fra. Man lavede en rapkoncert, den blev bare udsolgt. Ja. Altså, hvad tror du, der er sket i danskernes vaner? Altså sådan lidt. Jamen, altså, jeg tror, for det første er det. Gennem de sidste mange år har det været så meget billigere at rejse, så det er ligesom flere, der har haft mulighed for det. Ja. Og så som du siger, sidde nede i Sevilla på pladsen og spise tapas og drikke et glas kølig rosé. Jamen, det er da lækkert. Skal vi ikke gøre det, når vi kommer hjem? Ja. Og så altså for 15 år siden var der måske 5 restauranter i København med en udstilling, altså med bordstol udenfor, og folk skulle sådan helst sidde inde. Nu der sidder du i november måned med sådan et sponsoreret tæppe rundt om kroppen og sidder og ryster med et glas rosé i hånden i november måned. Ikke? Og det er jo fedt, at vi har fået den der udekultur. Ja. Ikke? Så tror du det på rejser, folk har fået den der? Ja, jeg tror lidt, man har skabt det der med sådan. Så meget, du ved, og. Jo, men også den der lidt Pariser-vibe. Altså, nu sidder vi på Vandomsvej, som nok er den mest parisiske by i København. Ikke? Ja. Og der har. Der har man jo den der med at sidde og hænge på gaden. Altså, om det så er, fordi man har en barnevogn, og man er på barsel, eller om det er, fordi man er, har et kreativt job, og ikke nødvendigvis skal sidde på et kontor, men du kan arbejde hjemmefra, eller du kan arbejde ned for caféen om hjørnet. Og sådan noget. Jeg tror også, vores hverdag med flexjob og med alle mulige ting er blevet. Det er blevet mere tunet til at kunne have mere fritid, eller i hvert fald arbejde på de tidspunkter, når det interesserer sig at sidde på café klokken 10 om formiddagen, så kan vi gøre det, og så kan vi gå hjem og skrive en e-mail klokken 9 om aftenen, fordi det kan vi selv være herover. Så jeg tror, det hænger også sammen med, at vores arbejdsliv har ændret så meget. Ikke? Ja, 100%. Men det er jo fantastisk. Prøv at det er pissefedt, fordi noget af det, jeg havde ved at bo i Danmark, det var den der, at alle bare var hjemme. Ja. Og du går ud efter klokken 7 på strået, og så er der bare ikke nogen mennesker. Nej, og så var det dødt. Ja. Og når man, når man har rødder fra, hvor jeg kommer fra, hvor alle bare helt er ude, og alle kender hinanden. Og du, altså, men i Danmark også kender priserne, vi ikke engang vores fucking nabo efternavn nærmest. Altså. Nej, man skal i hvert fald ikke hilse, hvis man mødes i opgang. Det er jo elevatoren helt akavet. Kendt hinanden hele livet, men alligevel ikke kendt hinanden. Bare stod sådan, goddag. Nå, hej. Du. Jeg skal lige kigge på min telefon. Det er meget vigtigt, det der står på min telefon. Ja. Men det er jo også priserne. Altså, der er et studie for, jeg tror det er 2 år gammel eller sådan noget, der viser, at danskerne generelt bruger 19% af deres samlede indkomst på mad. Der vil jeg gerne sige 70% på mig. Også for mig. Er det men der? I Spanien, der tjener væsentligt mindre end os, der bruger de 33% i snit på mad og oplevelser ude. Okay. Og det er meget interessant, så selvom vi går meget mere ud, end vi har gjort før, er vi stadig. Har vi stadig tendens til at købe den billige hakket oksekød, hvis vi kan slippe afsted med det,
i stedet for at købe noget kvalitet og sådan noget. Ikke? Så det er jo stadig super prisbevidst, og der kan man sige, der så længe vi har så dyr moms på fødevarer, og vi har de der faste importpriser på spiritus og alkohol og vin og så videre. Også bare nødafgift. Så er det bare dyrt at gå ud og spise. Ja. Og som restauratør, så længe du skal være fair med lønninger og have personale. Det skal man nemlig i Danmark. Ja, det er nødt til. Du er nødt til, der er overenskomst. 8 timer om dagen, og du kan ikke lave fjorden. Hvis folk er uddannet. Ja, når man så, du skal behandle folk ordentligt. Ikke? Er det ikke noget med, at man siger, at restauranter, de tjener deres penge på alkoholen og ikke på maden? Jo, tit. Er det ikke det? Jo. Også fordi, så har du en kok, lad os sige, han får 35, 30, 40.000. Det er bare én. Mm. Og så skulle du have tjener, hvis du gerne vil have en god tjener, skal være uddannet. Det skal også have, og så lige pludselig kigger du på, hvad du kan tjene på en aften. Ja. Og så holder du måske lukket mandag tirsdag, fordi det, sådan, det kan slet ikke betale sig. Det er det. Og så er det sådan en busen, der ligesom skal gøre, at, fordi avancen på busen er rimelig god. Mm. Er det ikke der, vi er? Eller sådan? Jo, nogle men, gange. Jo, altså, jo, helt klart, på, men det er, jo, en... det er jo lønningerne der. Ja. Altså også netop den der, sådan, jamen, det er også dyrt. Ja. Det, er jo bare, det er jo bare en zucchini, eller det er jo bare en... Ja, men den er også forberedt af nogle hænder, der koster 30.000 om måneden. Ja. Og vi skal også betale husleje, der er faktisk også tændt nogle stearinlys for din skyld og så videre, ikke? Så så det er en ret dyr branche. Og der er ikke så mange ja, jeg fjerner altid stearinlysene. Jeg gider ikke det. Ja, man får hvis der er så rimelig levende lys på bordet, og ikke jeg får stress, hvad jeg føler, jeg brænder mig, eller der er ikke nok plads, der skal være plads på et bord. Jeg er helt enig. Er det ikke rigtigt? Jeg hader det, fjerner det altid. Sådan, fjerner det der fucking stearinlys, jeg er bange for. Den der kæmpe blomster, og jeg blomster også til hårdt. Ha' et bord, der skal ikke være noget på. Det skal kun være bestik og et glas og tallerken, måske. Eller ja, helt enig. Har du det på din? Vi har ikke blomster. Godt, nej, det er, det vi har det vinduskarmene. Det ville være underligt, hvis du selv havde det, og du så lagde det. Nej, det er irriterende. Nå, interessant. Hvor jeg, det er det, jeg siger, jeg lærer allerede. Der kommer stats, der kommer procenter, der kommer dit, der kommer dat. Men så samtidig vil jeg også gerne vise til seerne, eller det er ikke seer der, det er jo, hvis de kigger med her, men lytterne derude, at jeg har også lidt forstand på madbranchen. Ja. Men ikke bare, fordi jeg skal vise lidt. Du, nej, jeg skal også vinde din respekt. Jeg kan sagtens høre, at du ved, hvor du snakker. Ja, jeg skal også vinde det, fordi jeg skal vinde din respekt, fordi så bliver den her samtale bedre. Det er helt så føler du også, at det er ham, du snakker til. Okay, dig eller noget der, ikke? Ja. Står du? Jeg forstår. Claus Meyer, han besluttede sig at gå ind i restaurantbranchen i Bolivia. Ja. Og så kommer du ind til et jobinterview, og så skulle du lave nogle retter. Ja. Og så siger han bare sådan lidt, hvad så, hvornår skal du starte, eller et eller andet. Er det ikke sådan noget i den stil? Mere eller mindre, jo. Ja. Vi havde et jobinterview, hvor han sad i boxershorts, fordi han lige havde spillet tennis, hvilket han ret tit gør med folk, så han har det ret vildt. Okay. Men det er også en af de fantastiske ting ved Claus Meyer, der var sådan, han er, what you see is what you get, ikke? Ja. Men altså, jo, at, ja, kort historie, min kollega Michelangelo, som var med i Bolivia, og jeg bliver vist nogle videoer fra Bolivia for at male et billede af, hvad det her projekt kunne være. Mm. Om at tage et, hvad man klassisk ville kalde et bistandsprojekt, altså sådan et ulandsprojekt, og så sige, nu lader vi lige være at lave de ting, vi plejer at lave, med sådan noget støtteorganisationer, og så laver vi en restaurant, hvor folk rent faktisk kan lære noget og få et håndværk, og tjene. Altså til folk dernede også, eller hvad? Nå, så ligesom sådan, i stedet for, at man giver folk en fisk, så lærer man at bruge fiskestangen. Fuldstændig. Sådan noget der, ikke? Ja, helt klart. Fundament. Ja, det giver super god mening, men det er aldrig lavet før på den måde, så det var jo super revolutionerende. Sygt. Og super op ad bakke, fordi det netop aldrig har været lavet før. Men så blev vi interesseret hjem og spurgte, om vi lige kunne lave en fireretters menu til hans kone og børn og familie og hunden osv. Og så, også hunden, ja? Også hunden, helt klart. Det fede er, at jeg faktisk, de fik valpe, og så adopterede jeg en af dem og gav til min lillebror en rejse til Bolivia. Så sygt. Den hedder Batman. Den, Batman? Den er stadig i familien. Nå ja, selvfølgelig. Dyr. Altså. Så, min kat Ejner, den er også number one. Det er fedt, du har en kat, der Ejner. Ja, men den opfører sig ligesom en hund. Sådan. Hvilket, jeg havde jo katte normalt. Ja, jeg derfor er heller ikke så meget til katte. Jeg er hundemenneske. Så, ja. Jeg har min hund tatoveret. Nå, har du det? Ja. Hvorhen? På lægen. Ja, engelsk bulldog. Ja, ja. Nå. Så du lavede mad til hele familien, plus vi hundene? Vi lavede mad til hele familien, og så... plus hundene. Og hundene. Og det synes de heldigvis meget godt. Ja. Så, og så blev det til, hvornår kan I tage afsted-agtigt. Okay. Og så sagde vi vores jobs op og tog til Bolivia. Okay. Uden helt at vide, hvad vi ikke kendte til. Og der kan du godt... Hvad taler de spansk der? Portugisisk? Ja, spansk. Ja. Og det kan du jo. Det kunne jeg fra Spanien. Fordi du kunne jo fra Spanien. Ja. Okay, så du kommer ned til Bolivia.
Ja. Meget interessant sådan. Men I tager den der nordisk kulinariske tankegang derned, ikke? Gør I ikke det? Sådan jo, lidt? Altså man kan sige, hele det nordiske manifest er jo bygget omkring respekt for nordiske råvarer, ja. Og respekt for, hvad hedder det, producenten og farmeren, der ligesom har lavet det her mad. Og altså, fisken skal være bæredygtig, og du ved, alle de der ting, som vi nu synes er helt normale, men som på ingen måde var normale for 15 år siden. Det var ligesom bare at tage de samme principper med, og så indføre dem i en boliviansk kontekst, og så se om med den ligesom tankegang, man kunne skabe noget økonomi, noget turisme, nogle hoteller, noget mad, større, på lokale produkter. Ja. Hvordan var modtagelsen i starten, når du prøver at... ikke så god. Nej. Der var lidt lost in translation. Hvorfor? Jamen, fordi det blev set lidt som, som om, at Claus lidt var sådan en... conquistador, der kom og ligesom skulle lære bolivianerne noget om deres egen madkultur, og nu skal vi fortælle jer, hvordan I skal gøre det her. Og når man kender Claus, så ved man, at det på ingen måde er, eller var pointen, men det kom frem i pressen lokalt, og selvfølgelig som sådan noget, Noma åbner i Bolivia, og du ved sådan, det altså, alt hvad der kan gå galt pressemæssigt, gik ligesom galt. Og så kan man sige, det kom vi hurtigt over, det var fint nok, og det var jo os, der skulle være der, som var der til dagligt, ligesom os, der havde samtalerne med folk, og fik det hele sådan ro på, venner, og vi er her ikke for at genere og sådan noget. Men så kom der en lidt uheldig udtalelse også om, at vi var fuldt booket de næste 3 måneder, så man skulle ikke engang prøve at få bord. Det kom Claus til at sige i et tv-show. Ikke? Sagde han det? Så vi havde ikke noget at lave de første 3 måneder. Fordi han skulle spille smart, eller hvad? Ja. Nej, så det var sådan, men altså, jeg vil sige, efter det, så begyndte det at gribe om sig på en god måde, og projektet voksede, og international anerkendelse. Det er supergodt at sige, at vi bare bruger 3 måneder, frem, når vi ikke er. Det er virkelig irriterende. Men det lykkedes. Ja, okay. Hvordan ser så den, altså sådan, den bolivianske madkultur ud? Altså, fordi jeg har sådan okay forstand på latinamerikansk mad og sydamerikansk og sådan noget. Altså, yeah. En af mine yndlingsrestauranter i Danmark er Per My. Med peruviansk... Med ja, præcis, legenden. Yeah. Peruviansk, venezuelansk, altså fra Venezuela og kolumbiansk, yeah. Whatever der nu er, Mexico lidt også og sådan noget. Men hvordan er boliviansk mad? Altså man kan sige, at Bolivia er jo det fattigste land i Sydamerika. Okay. Og det bærer madkulturen selvfølgelig præg af. Man kan sige, jo rigere folk bliver, jo større middelklasse bliver skabt i et land, jo hurtigere vokser gastronomien. Det hænger sådan rimelig sammen. Den økonomisk. Skal jeg lige have igen. Det har jeg aldrig sagt i et interview, bare lige så du ved det, at den skal jeg lige have igen. Man kan sige, jo rigere folk bliver, og jo større middelklasse, der kommer, som har nogle penge til overs til at gå ud og spise for, hvilket er en luksus. Så ja. Når man begynder at skabe den middelklasse, der har råd til at gå på restaurant, så stiger niveauet også, fordi efterspørgselen bliver en anden. Okay. Så man kan sige, hvis du er ludfattig, og du ved, at du har råd til at købe dagens suppe resten af dit liv, så går du ikke ned og siger, hvad så? Kan du ikke lige købe lidt lammekød lige i morgen? Fordi du har ikke råd til at betale det dobbelt for den. Ja. Men hvis du lige pludselig har den der rådighed, fordi Bolivia var et sted, hvor de begyndte at vokse økonomisk, og middelklassen ligesom voksede, og der blev flere penge til sjovere ting, så begynder efterspørgselen også at være der på restauranter. Ikke? Så man kan sige, som udgangspunkt er det jo et land, der gastronomisk er præget af at være, for det første, der er jo 13 højder i Bolivia, der er selvfølgelig flere, men du ved, der er alt fra 6.000 meters altiplano med sneklædte bjerge, og så er der jungle og Amazonas regnskov. Ikke? Og inden for der ligger der sådan 13 mikroklimaer, som alle sammen har forskellige råvarer. Påvirket på råvarer. Ja, så du har vinenregion, og du har majs, og du har quinoa. Det er fantastisk, men det er også derfor sådan råvaremæssigt, ja. Har de masser at byde på, men udviklingsmæssigt, gastronomisk, er de stadig et sted, hvor det, og det er også det, der er fedt for dig jo. Ja, det var jo du ligesom... Du kan være med til at præge det, i stedet for, at det allerede er lagt. Fuldstændig. Det er ligesom at male på et frisk lærred, ikke? Den der inspiration af, at jeg kommer herfra, Miguel Angel fra Venezuela,
vi møder alle de her bolivianske elever og vores kokke og sådan noget, som kommer selvfølgelig fra deres egen historie og kultur, men de kommer også fra forskellige steder også, altså, i landet. Ikke? Og så alle de her ting mødes ligesom på et marked med sygt mange råvarer, og så er det jo bare at sige, vi prøver den der med den der, den der med den der. Hvad plejer I med det der? Nå, men det plejer vi at lave til en dessert juleaften. Super, så laver vi det ikke til det, så laver vi det til det her. Okay. Så man kunne bare starte fra nul, ikke? Hvad for en frugt eller ting og sådan der, for Bolivia, hvor du tænker sådan et, oh shit, du, hvor du ikke kendte den, eller du, hvor du begyndte at bruge den? Der var super mange ting, jeg ikke kendte. Alt muligt. Altså, vi havde lama tatar på, som var super nice, men som også... Lama tatar? Ja. Sådan for kalvet tatar. Så var det lidt spyt ovenpå, ikke? Du ved, bare lige for at lave sådan en Michelin. Ah, du står ikke, det her, det er lamaens spyt, og sådan, du ved, hey, du ved. Sådan, jeg spiser sgu da ikke spyt. Eller flage på lamas spyt. Jo, ja. Ja. Ej, det var super nice, der var vildt mange råvarer, jeg kendte. Altså, første dag på markedet, hvor man bare sådan, wow, er det lyserøde kartofler, og hvad med det der? Åh, oh, det er sindssygt, og hvad er det der? Puh, det skal du ikke smage, det helt vildt, ja, underligt. Og... Som i Thailand, det var mangosten, og det var nogle af de der frugter, hvor man bare sådan lidt, åh, oh, det smager sindssygt, det skal bare have. Ja, sådan nogle granadier, hvor det er sådan, nej, du skal ikke åbne en sådan der, chef, du skal bide toppen, og så skal du sådan, fuck, hvor sygt, man. Så. Det må have været fantastisk. Det var fedt, og det var en læringsproces. Vi lærte dem at lave mad og organisere sig og arbejde i en restaurant, men de lærte jo også lige så meget om kultur og super meget. Er det givende i stedet for bare at lave et eller andet restaurant, champagne, og det var sådan... Nå, men helt klart, det var også det, altså det var hele pointen med at tage afsted. Det var også ligesom også at se for en selv, kan jeg stå på egen ben? Altså, hvad gør jeg karrieremæssigt, når jeg står over for 30 elever, der ikke kan noget, og kigge på dem og forventer... Bare at tage det nemme skridt. Ja. Hvor tror du, det kommer fra hos dig? For det er jo ikke, det er jo ikke særlig normalt. Altså, folk vil jo altid helst bare gå ud og lave... Ikke det nemme, det er ikke det, jeg siger, men sådan, okay, lad os lave det, vi ved fungerer, og lad os tjene nogle penge, og lad os give en gas, og lad os udfordre os selv på en anderledes måde, end den udfordring, du tog, ikke? Hvor kommer den trang til det? Fordi det vil jeg sige ærligt til dig, det er sindssygt, det er jeg kæmpe fan af. Jamen, jeg ved det ikke. Altså, min far var også sådan, kan du finde noget, der er mere besværligt end det her, ikke? Hvor jeg var sådan, fordi så efter Bolivia har jeg jo også lavet nogle andre ting, der måske også er lidt underlige, ikke? Hvor han sådan, hvorfor skal du altid vælge det mest besværlige, ikke? Og det er jo et fair nok spørgsmål, kan man sige. Ja. Men jeg ved det ikke, jeg kan godt lide udfordringen, jeg kan godt lide det der med, jeg tror måske også, altså, nu snakkede vi før om folk, der har dårlig selvtillid og lavt selvværd og sådan noget, ikke? Og jeg tror... Hvis jeg skal sådan lige psykoanalysere lidt på mig selv, så tror jeg, at det der med at kaste sig ud i ting, der er helt whack, hvis det går galt, så sker der jo ikke noget. Altså du ved, så er der ikke... Hvis nu jeg gør noget, jeg burde kunne finde ud af og fejler, så fejler jeg virkelig. Hvis nu jeg kaster mig noget, der er helt åndssvagt og fejler, nå, men det var også helt åndssvagt. Så det kan også være, at det er bare en nem måde for mig at undgå at... en besværlig måde for mig at undgå at blive dømt konstant på det, jeg laver. Ja, fordi du tager det svære skridt. Fordi jeg tager et svært skridt, og så er det nemmere at forholde sig til, hvis der er noget, der ikke helt lykkes. Måske, hvis jeg skal være meget kynisk. Ja. Med al den snak om sådan noget med dårlige ressourcer og, du ved, og fattigdom og alle de her forskellige ting, og sådan noget, så synes jeg faktisk bare, at det var meget passende at spille mit næste nummer. Mit næste nummer er fra min yndlingsrapper, fra mit yndlingsalbum, en rapper. Den første interview, jeg nogensinde lavede, var med ham. Vil du helt gerne. Starter som interviewer og interviewer din yndlings, dit idol. Det er perfekt. Signet album også, har derhjemme. Men et track, som jeg hørte rigtig meget på vej hjem efter Café Ultimo, der var kok. Ja. Meget sådan hard, det er sådan, Can You Hear Me hedder det. Og jeg dedikerer tracket til den tid i mit liv, men også dedikerer tracket til alle de... idiotiske skyderier, der er lige nu i Danmark, i Aarhus og København, hvor at hver anden tredje dag er der nogen, der dør og bliver skudt. Det er helt vanvittigt. Og når man selv er opvokset sådan et sted, hvor der er sket rigtig meget kaos, og ser, hvor man kender folk, der har mistet livet til idiotiske ting og alt det her, så det her track, det skal man lytte til, og hvis man kender nogen, eller er selv en, der lytter med, du ved, og er lidt ude på ballade og lidt af hver, så må man faktisk rigtig gerne skrive til mig, eller ringe til mig, eller et eller andet, fordi jeg ved, hvor svært det kan være at fjerne sig for sådan nogle ting. Så hvis der er nogen, der lytter med, eller kender nogen, jeg lover jer for, at jeg svarer 100% på Instagram, og så lyt til det her track, fordi det er et rigtig dybt track, hvor at der bliver snakket meget om sådan, ja, det er sådan en storytelling i en ven, hvor han mister ham, og så fortæller ham, at han var bare på top, han tjente de hurtige penge, og sådan noget, så ja. Lad os spille det der Fabulous Can You Hear Me fra Real Talk-albumet. Nå, Camilla.
hygger du dig herinde? Ja, meget. Ja. Jeg synes også, det er virkelig en fed samtale. Vi er jo kun halvvejs, jo. Fantastisk. Ja, vi skal... Nå, fantastisk, dejligt. Man plejer jo altid, når man laver interviews, sådan, at kigge på, hvornår vi er færdige. Nå, kan vi snakke om det her. Ja. Så er der også noget med World's Best. Altså sådan, du har vundet priser og sådan noget. Ja. Nogle heftige nogen. Kæmpe priser. Ja. Ja. Er det en stor anerkendelse? Er det en fin nok? Dagen efter, er det en ny dag, den samme tid? Let's go! Altså jeg vil sige, jeg synes, jeg kunne godt mærke, da jeg fik prisen i Bolivia, at det var super vigtigt for især pigerne på holdet. Ja. At jeg havde fået den, fordi det gav også dem et håb og en formodning om, at så kan jeg sgu også godt. Og det kunne jeg ligesom fornemme med det samme. Der var virkelig sådan, de voksede lige et par centimeter med den pris, ikke? Og jeg har det også med priser, og altså, medmindre du virkelig har siddet alene hjemme i din lille hule og skrevet en bog eller gjort et eller andet fantastisk, så er det ret tit en holdindsats, når nogle mennesker fremstår som gode til et eller andet, ikke? Og det var det selvfølgelig også der. Og det var også mere et shout-out til, hvor gode vi var til at socialisere og knuppe skuldre, fordi det er der også meget i den branche. Og du vinder ikke sådan nogle ting ved at bare blive siddende på dit kontor og lukke dig ind, vel? Så det er også noget med at tale med de rigtige mennesker, ja, og være ude og sørge for, at dem, der stemmer på sådan noget, de ved, hvem man er, og så videre, og så videre. Så det hænger sammen på mange måder, men det er ikke noget... Altså lige nu, der står den hjemme... på børneværelset sammen med en masse Barbie-dukker som sådan en trofæ. Så det er ikke noget, jeg... Har du børn? Min mand har 2 piger. Okay. På 8 og 12, Frida og Ingrid. Okay. Jeg er lige blevet gift, så det er første gang, jeg ser min mand offentligt. Er det rigtigt? Ja. Tillykke. Tak, tak. Men I har ikke børn? Vi har ikke børn sammen. Det er fra et tidligere forhold? Ja. Okay, sjovt. Nice, tillykke. Tak, tak. Nu vil jeg prøve sådan at afslutte lidt den der Bolivia-ting. Og snakke lidt frem, men hvordan har det egentlig påvirket at bo der noget? Du har talt lidt om det. Jamen jeg synes, altså man kan sige, det startede med at være en kontrakt på et år, hvor vi skulle derned og sætte sådan et, altså sætte curriculum op for... Havde I kun et år til det? Ja, det skulle være et meget, det skulle være et lille projekt, ikke? Og så blev det et stort projekt, og så endte vi med at være der i næsten 6 år. Så man kan sige, det var jo fantastisk også, fordi tingene gik hurtigt, netop fordi det var sådan lidt one of a kind projekt, så det var også ret nemt at sige, når vi gør det her, og er der nogen, der er med, og folk var sådan, åh, det vil vi gerne, og der var en masse NGO'er med penge, men som ikke havde projekter, som var interesseret i at smide noget efter vores idéer, og vi havde ikke nogen penge, men vi havde en masse gode idéer, så det var sådan, vi fandt hurtigt nogle partnerskaber, som var sjove og interessante, og projektet voksede og blev til 12 skoler og alt muligt, hvilket var super nice, men det gør også, at tingene går så hurtigt, at du nogle gange glemmer dig selv som menneske. Og det, jeg vil sige, det tog mig lige, jeg tror, det taget mig 1,5 år at lande igen, da jeg kom hjem fra Bolivia. Hvordan glemmer man sig selv som menneske? For det er ret interessant i forhold til rejsen, podcasten, det her med, at man skal huske at nyde rejsen, og ikke kun være målrettet og sådan noget. Det vil jeg rigtig gerne høre lidt mere. Jamen, altså man kan sige, der er jo... Der er jo selvfølgelig nogle mål, man når undervejs, hvor man kan sige, at nu går det rigtig godt, og det var fedt det der, eller åh, det er stressende, eller vi er travlt, eller vi skal lave ny menu, eller og det bliver meget de der hverdagsting, men det bliver jo også en del af det, du lever for. Så det er jo også, man nyder det undervejs, men man glemmer også lidt, altså netop det der, vil jeg gerne du ved, finde en kæreste, vil jeg gerne have børn, vil jeg gerne... prøve at holde en uges ferie. Ja, du bare fyrer. Det var bare fut derudad, ikke? Med 180 i timen. Og så glemmer man lidt nogle gange at nyde sådan, okay, det er egentlig ret sindssygt sted, jeg er lige nu, eller kigge ud, og der er lamaer og Andesbjerg, og der er nogle, det er sgu da en ørn, der flyver derovre. Og være altså sådan, nu, ikke? Og være der, og sådan rent faktisk, jeg kan kigge tilbage på billeder nu, og sådan, åh, det var sindssygt, da vi var der, men da man var der, var det sådan, der var man der bare. Det er også fucked, ja. Og det er lidt ærgerligt, men det er også tit, når man oplever mange ting, også netop med at rejse efterfølgende,
hvor jeg rejste rundt et år og lavede pop-up-restauranter og sådan noget i hele verden. Ja, så er lufthavnen ikke den samme, som når man er ung, men er sådan en lufthavn. Oh. Jeg kunne vågne op, hvor jeg ikke kunne huske, hvor fanden jeg var, og sådan noget, ja. Hvor jeg lige måtte kigge på et boardingkort. Altså sådan, jeg var helt væk. Okay. Hvor man sådan, du nyder det jo ikke til sidst. Åh, var det fedt, du får lov at rejse så meget, eller du gør de der ting, hvor man sådan, ja, det er super fedt. Jeg er sådan, åh, jeg gad godt have været hjemme til min venindes ungers fødselsdag, ja. Eller du ved sådan, jeg har ikke set dem i 3 år. Så det, altså... Jeg tror, det er vigtigt det der med, at man kan godt have nogle mål, og man kan godt løbe efter målet, og man kan godt sætte sig selv nogle... Altså, have nogle tanker omkring, hvad man godt kunne tænke sig at opnå, men man skal nok hellere sætte lidt mere tid af, så man også husker at nyde trinene på vejen, ikke? Fordi det kan godt blive ensomt. Kæmpe. Og skulle føle, man skal løbe. Du er alene. Spurt. Man siger spurt. Ja, spurt. Ja. En af mine yndlingsrappere siger jo også en quote, som jeg aldrig glemmer. Det er jo, it's not a sprint, it's a marathon. Ja. Hvilket også bare sådan, har sat sig rigtig meget i mig. Ja. Jamen helt klart. Ja. Det er og der tror jeg sådan, kig tilbage, der er det... Altså jeg ville ikke have været noget foruden, men jeg tænkte, altså det var også lang tid at være væk. 100%. Hvordan finder man sig selv igen så? Jamen, det er jo også, altså, man kan sige, en ting er at bo i et udviklingsland, ikke? Mm. Og så være fra Danmark og ligesom vide, hvad der venter en. Og jeg var også sådan, de første par år skulle jeg ikke hjem overhovedet, fordi jeg var sådan, altså, dansker er smålige, og vi bitcher over, metroen er forsinket, og vi har vores egen små problemer, og man snakker fucking hele tiden om vejret, og du ved, det er bare de samme samtaler, man har, fordi folk ikke... har nogle udfordringer i virkeligheden. Altså, nej, jo, du kan altid gå på bistand, jo, hvis det ikke går jo. Ja, ja. Nå, du det er også sådan, det, der gør sådan, der at vi er altså... Det er sådan en sovepude på en eller anden måde. Ikke? Ja. Og så begynder vi at gå op i små problemer, og så er det netop, man står nede sådan... Åh, skidt, det var altså mig først i køen, og sådan... Chill the fuck out, lady. Ja, ja. Og det skulle jeg ikke. Det var jeg ikke parat til at komme hjem til, fordi jeg synes, det var småligt i forhold til de udfordringer, vi så til dagligt, af vores elever, der kom, og den ene var blevet tævet af sin far, den anden havde snittet sig, fordi hun ikke følte, hun var god nok, og den tredje havde taget rottegift, fordi hun gerne ville på slankekur, og den fjerde havde kunne ikke læse. Altså, bare sådan nogle helt andre problemer, okay, og sådan oprigtige problemer. Ja. Altså sygdom i familien, ingen penge til at få familiemedlemmer på hospitalet. Den ene havde ikke nogen tænder i munden, fordi han har fået cola i sin sutteflaske som lille. Han er 20 år gammel og har et tandsæt, der ligner en på 85, ikke? Okay. Så fundraiser vi blandt de ansatte for at give ham nye tænder. Ja, ja. Du ved sådan, altså det oplever du ikke herhjemme. Nej. Og det er jo ikke, fordi det hele skal være sådan socialrealistisk og hårdt liv, for vi lever det og sådan noget, men det er bare... Nogle gange glemmer vi sgu også, hvor godt vi har det. Ikke? Mm. Og jeg nægtede ligesom at komme tilbage og falde ind i den der rolle, hvilket ville være naturligt, fordi det gør man, når man bor i det. Det bliver bare behageligt, og det er, når der er 3 minutter til metroen kører. Sådan, ja. Der er en metro, hold nu kæft, for helvede, der er en metro. Det er jo, fordi man er vant til, at ting er en standard. Ja. Læs en bog, hvor de siger, at vi har aldrig nogensinde levet i en tid, hvor vi faktisk er bedre stillet materialistisk og whatever, altså med alt. Fuldstændig. Statsmæssigt også, hvis du læser en anden bog, som er, hvor den også siger, at altså sort på hvidt statsmæssigt har det aldrig været bedre med mange ting, med kriminalitet, med dit, med alt, med alle ting. Men så siger de også i en anden bog, jeg læste, hvor at samtidig er der, har der aldrig højere været en højere rate for, lykkepiller og for depression og alle de ting. Og så prøver de at forklare det som om, at jo mere du har, jo mere har du også mist. Mm. Hvilket betyder, at ja, som du selv siger, jo. Ja. Det er derfor, vi brokker os. Derfor, vi gør det ting, fordi vi har meget. Ja. Hvis du ikke har så meget, så har du ikke lige så meget mist, og så brokker du dig ikke lige så meget. Fuldstændig. Det synes jeg var ret dybt, da jeg så læste. Jo, men også, du kommer ud på, altså, op i Altiplano, 5.000 meters altså, højde. Mm. I en lille bitte landsby, ud til en skoleklasse. Vi skal lave sådan noget instant mad til dem, og noget, hælde noget vand på, og så nogle dehydrerede frugter og sådan noget. Så sidder vi og spørger en skoleklasse. Og det er jo én klasse, men det er jo så børn i alle aldre. 42 børn. En af dem havde nogensinde smagt en frugt. Hvad? Der var sådan... Ja, der var en pige... det minder mig om en, jeg kender, der siger, han ikke kan lide grøntsager. Grøntsager er jo ikke én ting for helvede, mand. Nej. Isa, hvis du lytter med, mand, fra helvede, hvordan kan du sige det? Altså, nej, sorry, Arbor, det er bare en af de sjoveste ting, jeg har hørt i mit liv. Jeg kan ikke lide grøntsager, men ja, okay. Voksne mennesker, jeg kan ikke lide fisk. Hvad for en af dem? Hvad for en af dem? Ja, præcis, mand.
Smag den der smørfisk på grillen, det kan jeg godt love dig for. Den så kan du godt lide fisk. Ja. Smørstik blomkål, så kan du også godt lide grøntsager. Ja, præcis. Nå, undskyld, hvad siger du? Nej, men det er bare sådan, altså, 42 børn, et af dem har nogensinde smagt en frugt. De er fucking pivfattige. Ja. De spiser kartofler, og når de er sæson, så spiser de friske kartofler, der er kogt, og når de ikke er sæson, så spiser de frysetørrede kartofler, der er kogt. Det er sådan diæten. Til deres fødselsdag får de et æg. Du ved, det er sådan... Men de pisker rundt, og de er glade, og de leger, og de spiller fodbold med en masse crap affald, der er bundet sammen med elastikker. Og, altså, du ved, sådan, de hygger sig. Du kan ikke, altså, sådan meget Brobæk-agtigt. Du kan ikke savne noget, du ikke ved eksisterer. Yeah. Og det er lidt den historie. Vi ved, så meget eksisterer. Vi ved, vi kan købe det. Vi ved, vi kan online shoppe det. Vi ved, vi har ret til det. Vi ved, du ved, vi bliver nærmest indigneret, når der er et eller andet, vi ikke lige kan få lige nu. Og der mister man bare lidt den der, når man har siddet for tredje dag i træk, 11 timer i træk på et eller andet visakontor for at få opholdstilladelse i et eller andet lorteland. Så får man bare en anden sådan, tålmodighedstærskel, hvor altså, jeg har lyst til at rive øjnene ud, men jeg ved også godt, at det kommer der ikke til at ske noget ved, så jeg kan lige så godt tage en bog med, og så overkomme øjeblikket. Ikke? Og jeg tror bare, at hvis man kan finde ro i det der med, at vi har det rigtig godt, og huske på det, og være taknemmelig for det, og prøve også at opdrage børn til at, du ved, være taknemmelig for det, de har, i stedet for, jeg vil have... Du vil gerne hvad? Undskyld. Altså, der bliver virkelig ligesom min far, der var lille. Ikke? Hvad sagde du? Ja, du må jeg godt bede om. Ja, sådan, det er rigtigt. Ej, jeg kan virkelig blive træt af det der. Ikke? Så det er sådan... Ja, det var udfordringen, jeg skulle komme hjem. Ja. Så havde jeg en sommer herhjemme, hvor jeg lavede en masse pop-up ting tilfældigt. Og det var selvfølgelig vejret var bravende, og sådan en dansk sommer, man ikke har set, og bedste sommer i 30 år, du ved, sådan alle de der ting, det altid er. Det er altid bedste sommer, det er altid hvid jul, det er altid sådan, ikke? men det var det i virkeligheden, og så, så kom jeg tilbage til Bolivia, og så var sådan, nej, jeg skal hjem, jeg flytter hjem. Okay. Og det havde længe været i støbeskin, at vi skulle videre, fordi det tog også næsten et år at overdrage projektet til det lokale hold og sådan noget, ikke? Okay. Men så vidste jeg ligesom, det var... Det var homebound hjem til København. Ja, så når vi jo ind i et nyt kapitel, kan man sige, i din rejse. Mm. Og så skal vi også spille et nummer, som du har taget med. Sexy Boy. Ja. Men det er jo ikke mig, du taler om. Men det, er, men det med R. Det er det. Hvorfor er det nummer så... Jamen, det, jeg tror... Det er mit ultimative yndlingsband, og det er noget musik, jeg altid kommer tilbage til og lytter til. Og jeg ved rigtig lidt om musik, og jeg er lidt dårlig til det. Men jeg ved godt, hvad jeg kan lide, og så hører jeg det igen og igen og igen. Har du nogle bestemt tidspunkt, hvor du sådan har hørt altså det? Altså, det der album lærte jeg at kende, da jeg var på Mugaritz i Spanien. Okay. Så det er også derfor, det var sådan... Jeg kan tydeligt huske, da jeg hørte det første gang. Og jeg følte ligesom, at i dag skulle vi snakke om fortiden og nutiden og så videre. Og det der, det er lidt nummer, der hænger fast. Jeg har det stadig på min playlist, og hørte det i går. Så. I går? Okay. Ja. Jeg har ikke hørt det før, tror jeg. Men jeg lader spille det, er med Sexy Boy. Let's go. Fra Moons of Fire-albumet. Sexy. Og så tror jeg, de altid sang Sexy Body. Men det gør de ikke. Jeg kender jo godt den der sang. Ja. Du ved bare ikke, hvorfra, men det er Sexy Body-sangen. Den sniger sig kan du lide den? Sted. Selvfølgelig kan du det. Kan folk lide den derude? Sige lige til at skrive til mig, det Sexy Body-sang. Jeg ved godt, det i dag bliver der spillet musik, som I måske ikke er vant til, men jeg putter lige lidt Fabulous ind for rap-drengene, men fik også lige Sexy Body der. Kan vi lade prøve at høre. Hvor finder man egentlig inspiration til mad, hvis det ikke skal være mad og sådan noget? Altså sådan, hvis det ikke skal være råvarer, det skal ikke være mad, det skal, sådan, kan du blive inspireret at se en bygning og sådan, nu skal jeg lave noget mad, du, eller sådan. Så skal det mere være sådan noget oplevelse måske. Okay. Altså en setting, der kan... Vi lavede engang en pop-up ude i fiskehallen ude i Nordhavnen. Der hvor alle fisken kommer ind og bliver sorteret og sendt ud til restauranter og sådan noget. Okay. Og der tror jeg mere, det handlede om stedet, ligesom sat scenen for, hvad der skulle serveres af mad og sådan noget. Så jeg tror tit, et sted kan godt være med til at inspirere. Ja, det var super rødt. Vi serverede sådan nogle fluorescerende gin tonics i store fiskebowler, og tjenerne havde både dragter og masker på os. Sej. Men det er sådan noget, hvor... Altså selvfølgelig var vi gik op i, hvad der lå på tallerkenen, men det var lige så meget settingen, der gjorde det til en interessant oplevelse. Ikke? Det var også det Lasse og Amokombo og alle de drenge, der var de er også dygtige til de der ting. Helt klart. Og det er settingen, der gør det interessant, lige så meget som maden. Ikke?
Skud, Lasse, man, min ven. Camilla har sagt, du er fucking sindssyg, bare lige så du ud. Nej. hvis han lytter med. Okay. Og så, jamen, altså, du rejser tilbage til Danmark. Ja. Ja. Og så har jeg læst lidt om, at sådan, på trods af mange af de ting, du faktisk har opnået, så har du altid sådan kæmpet lidt med sådan en følelse af, at du ikke er god nok. Ja, men jeg synes bare, det er sådan... Jeg tror, hvis man hviler på laurbærrene, sådan, hvem er god nok, hvornår er man god nok, mm-hmm. Det er der ikke nogen regler for. Det er jo noget, man selv sådan... Og jeg tror også, især i min branche, vil der altid være noget, du ikke kan. Altså, jeg kan ikke noget kinesisk mad, for eksempel. Jeg kan ikke noget særlig meget japansk mad. Ikke? Altså, du ved sådan, du kan starte fra en ende af med det, du ikke kan. Ikke? Ja, ja, ja. Så kan godt være, du kan en masse, men der vil altid være noget, du kan blive bedre. Det er sjovt, hvordan kinesisk mad faktisk er sygt nok. Man har jo altid troet, at kinesisk mad var det dårligste. Fordi ja, men du går også, på de der Kina-restauranter. Ja, og det vil du aldrig få serveret i Kina. Så det er sådan, nej, men det jeg mener, så finder du, at der findes dumplings, der findes det, der er nogle anderledes. Og du tager lige på en Kina-restaurant, hvor du får nogle ting, sådan, okay, sygt nok, ja. Du. Altså, jeg var på det der Vesterbro Chinese Food, som desværre blev lukket ned, som dem, der har Mikkel har lavet. Ja. Sådan meget stille og roligt chill restaurant, du ved. Det var sådan, det var ikke det der kinesiske mad, jeg tænker, du ved, for en gul kaj med ris og sådan noget. Det var kinegrill, ikke? Der var der alt muligt nice. Altså, nogle af de bedste chicken wings, jeg har fået og sådan noget. Det var sådan, okay, sygt nok. Ja. Ja, men der er sygt meget lækkert, og det, man kan sige, det er også lidt på den der... Jeg tror også, det er derfor, man... Altså, jeg kan godt lide at kaste mig ud i ting, som igen, som vi snakker om før, det der med, der er måske lidt anderledes eller lidt risky. Mere risky, fordi jeg synes, det er en god måde at teste ens egen evner af på. Ikke? Jeg var også med til et super fedt projekt i Somalia. Har du søgt været i Mogadishu? Nej. Er det ikke hovedstaden i Somalia? Jo, men vi var i Somaliland. Så nå, sådan, Somaliland, ja, okay. Har du søgt været der? Du ved godt, det er et af de lande, der sådan er mest lovløse i hele verden. Ja. Det var også der, min far sagde, at jeg snart skulle til at tage mig sammen og lave noget, der ikke var så farligt. Men det var et fedt projekt, og vi lærte... Jamen, det er et dansk projekt, der hedder Fair Fishing, som har arbejdet nogle år på at få en fiskeindustri op at køre. Der var super meget... Har der været problemer med pirater? Nej, men jeg vil sige, at nogle af dem har formentlig været pirater, og nu er de blevet fiskehandler i stedet for. Der er de der joke, det er, fordi jeg har mange somalianske venner, og vokset med folk og sådan noget. Vi driller altid i Somalia med pirater og sådan noget. Fuldstændig. Jamen, det var også projektet, der blev gjort i pressen til, at Camilla lærer ekspirater og fiske. Var det det? Det var også sådan roligt nu. Mener du det? Ja. Så, jeg vil give dig den her, ikke? Det gør jeg sjældent. Jeg har gjort det nogle gange til dig i dag, men... Du er en af de sejeste, jeg har mødt, mand. Og hvis jeg en eller anden dag skal åbne noget, så må jeg gerne lige komme en dag og lige... Du har nok betalt dig, så du må give mig lige sådan et konsulent-team. Jeg føler allerede nu, det er gratis, du, ikke? Men en anden dag, lover du mig det? 100%. Du siger bare til. Du vil give en kaffe, så gør så laver sådan et serbisk restaurant. Ej, det er fint nok. Noget serbisk mad er faktisk godt nok. Ja. Der er også der meget sløjt. Der er også meget sløjt serbisk mad. Det er der alle steder. Ja. Nej, men det var også noget, altså så tage derned og så lære dem at lave forskellige udskæringer, putte det på is og sådan alt muligt sådan lidt mere. Så du skal ikke spise sort tun, du skal spise rød tun, for det er sådan, altså sådan helt basic, ikke? Ja, putte den på is. Man putte den på is, ja. Og det var også alle de her ting, der også er med til sådan netop at sige om... Lære noget om kultur, tage det med hjem, få nogle nye oplevelser, dele det med andre osv., ikke? Wow. Så... Jeg kender den der sådan afrikansk på Nørrebro, der hedder Sula eller sådan noget. Nej. Der kan du få etiopisk mad. Ja, du det er super nice. Du kan også få det på Volt. Vi fik faktisk super brød, meget etiopisk mad. Det der pandekage-agtigt. Ja, det smager mega godt. Det smager sindssygt, ikke? Fordi hvis du smager brødet fra sig selv, så smager det som sådan noget sur, gammel, fermenteret gær-agtigt noget, ikke? Ja. Men hvis du tager det der pandekage-agtigt og... Du tager det med det der sovs og kød og alt det, så smager det lige pludselig sindssygt. Ja. Du kan ikke spise den for sig selv. Nej. Den er helt dårlig. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Nej, jeg har også lige... Men det er ret sjovt etiopisk. Det smager super godt. Det er specielt, ikke? Der er gode etiopiske restauranter i Somaliland. Sindssygt. Ja. altså, den her følelse, der med ikke var god nok, det er sådan en følelse af sådan, at en drivkraft og med til at udvikle dig. Sådan. Ja, men det var faktisk, jeg ville hen med det der Somali, hvor sådan... påtage sig nogle opgaver, hvor man sådan er god nok til det her. Også fordi du står dernede, du står foran 40 mennesker, der alle sammen står og kigger på dig, som om du sådan er messias med et budskab og sådan noget, ikke? Hvor du står med sådan... og hvor
det er også tit, det er tit noget med sådan at forventningsafstemme, ikke? Ja. Og det har jeg lært meget, hvor i starten det var bare sådan, det skal være så godt, og det skal være så, altså, så fancy som muligt, og det skal være så, jeg skal være så klar som muligt, og så preppet som muligt. Sådan. Hvor nogle gange er man også nødt til at winge den, fordi det simpelthen, omstændighederne er der bare ikke, når du så kommer frem. Så jeg kan godt planlægge en menu, og vi skal lave alle de her ting, så kommer du frem, der er ikke noget køkken, de har ikke kunnet skaffe lime, de kan ikke... Og det har også så nogensinde været den der, som jeg har brugt meget i min interview, som jeg også har brugt på mig selv, det her med, at man på et tidspunkt accepterer, at 80% er lige så godt som 100%. 100%, det er et godt, det er et godt budskab. Ikke? Jo. Jo, men det er det. Jeg kunne forestille mig, at i gamle dage har du været meget mere perfektionist på guitar og alt muligt. Det har også ødelagt meget for dig, fordi ja. At så vil du måske hellere lade være med at lave det, end at lave det. Ja, ja, eller man sådan, så bliver man skuffet over, at man ikke kan gøre det på det niveau, man vil gøre det på og sådan noget. Så står vi i Somaliland, men, og det, de er mest interesserede i, det er, hvordan kan de lave nogle pæne bøffer ud af de her tun, når de er frosne, de er altså pivfrosne, ikke? Og først er der sådan lidt miskommunikation, jeg forstår ikke helt, hvad det er, de spørger mig om, og hvad det egentlig er, de vil frem til og sådan noget, ikke? Og så ender det med at tage en brødkniv op, sådan helt slave Victorinox brødkniv til 90 kroner, og bare skære en frosen tun i skiver. Og så er de sådan, mashallah, og begynder sådan at skulle tage selfies med den der brødkniv. Hvorfor? Og det var det vildeste, de havde set. Fordi de ikke vidste, hvordan man brugte kniven, eller? Fordi de ikke, altså, der var ikke, de har ikke sådan en brødkniv, de har ikke et værktøj, der kan skære over. Okay, så det var sådan, altså, normalt så ville man have taget, så ville man have tøjet den lidt op, og så ville man måske have skåret den i bøffer med en økse, som, så, og så ligner det jo noget, der er skåret med en økse derovre, og sådan noget. Så det er jo sådan, hvor man sådan, okay, sygt nok, jeg pakker lige mine pincetter og min, al min mærkelige viden om alt muligt væk, og så handler det egentlig bare om, at vi får importeret nogle brødknive til de her mennesker. Og så er vi allerede nået rigtig langt, ikke? Og der tror jeg tit, det er den der med, at man stiller super høje forventninger til sig selv, men man ikke helt ved, om man kan bunde, ikke? Og det kan man sådan nogle gange. Det er en af de bedste historier, jeg har fået i podcasten. Den er også nice. Det var faktisk, der er nogle fede ture dernede. Wow. Og så har du også været i, kan jeg passe, hvis jeg ikke er helt forkert på, du har været i Lahore? Ja. I Pakistan? Ja, det var også vildt. Det var med min gode ven Ole, der var ambassadør. Han var ambassadør i Bolivia først, og så blev han i Pakistan bagefter. Hvad lærer man i Pakistan? Fordi altså, du... Når man snakker om indisk mad og pakistansk mad, der er forskel jo. Der er helt klart forskel. Og så også bare sådan lidt det der med, at alligevel er det så nyt et land. Det er jo, Pakistan er jo kun måske sådan 70 år gammel land. Og du ved, inden den her pakke, de kan ikke lide hinanden. Nej, jeg er opvokset med mange pakistanere. Ja. Jeg kan også, du ved, nogle små ord på urdu og sådan noget. Ikke? Bare sådan, khudafis og dikke og sådan noget. Ikke? Så, du ved, de der. De vigtigste ord. Ja, de vigtigste var lige sådan, du ved. Ikke? Og så også bandord, men det siger jeg ikke her. Du ved, men hvad lærer man der? Altså, jamen, altså, hele... Det er også et vildt sted. Ja, det er et vildt sted. Og det var også altså, jeg vil sige, det var også et af de der steder, hvor man sådan... Vi bliver hentet i lufthavnen med 6 armerede betjente og kører efter en hele tiden. Også fordi det er med ambassaden, og det, er sådan, det bliver meget tungt på en eller anden måde. Ikke? Okay. Og så igen den der white privilege-agtige livsstil med at blive kørt igennem en masse slum direkte til et pænere hotel. Og så er du fuldstændig i sikkerhed. Altså du ved, sådan, det er meget mærkeligt setup alle steder, når du kommer, som vi nu kommer med som helt vidt kridtvidt menneske. Lidt meget bleg. Nu kigger du meget på dig? Ja, ja, men det er mere den der, du ved, sådan, vi bliver behandlet på en speciel måde, og det er jo ikke den måde, som en normal pakistaner i Pakistan i Lahore ville opleve. Ja. Så det er jo, vi får lov til at se det udefra som sådan en spektator på en anden måde. Men kulturelt er det jo fuldstændig vanvittigt sted. Vi var også ude at se Lahore Fort og sådan blive vist rundt, og det var fik også god mad. Super smukke ting og super god mad. Billigt taler. Ja, ja, altså det var sådan, og gademad, og sådan, der blev ryddet en gade nærmest, så blev der bare sat et langbord op, og så var der bare folk, der bare kom slæbende med mad til sidst. Vi var bare sådan, stop. Nej, der er lige 17 retter endnu. Sådan, vi skal ikke have mere, vi kaster okay. op. Men super fed oplevelse. Det er også noget, hvor man lige pludselig finder ud af, kulturelt er vi så langt fra hinanden, men så tæt, fordi vi står og laver det hele eventet hed DK and PK. Så det var Danmark i Pakistan, og så alt muligt fra Grundfos med alle mulige pumper og hvad de nu kan og sådan noget. Og så var det hele bygget op som Nyhavn med små boder, og så stod der alle mulige danske produkter, og så var Cirkelbroen bygget i midten i sådan en miniatyrudgave. Og så stod vi og lavede dansk mad for den der, ikke? Og så serverede vi koldskål, og så alle de der pakistanere sådan, mango lassi. Nej. Ja, det er fint. Yeah. Ja, det er det nemlig. Mango lassi, ja. Og det er jo sådan, det er jo sjovt, fordi
de første danskere, der har spist drukket mangolas, jeg har sikkert også tænkt, det er en lækker kold skål. Kold skål, så ja, det er sådan, ja, altså, der er det meget nuttet, det der med, at man sådan er fuldstændig forskellig sted i verden, og samtidig så kan vi klare på hinanden på skolen og sige, ej, det er sgu en god ret, du har der. Og det er det, mad kan, det kan binde os sammen på en eller anden måde. Ikke? Præcis, ligesom sport. Altså, ja, mad og sport, det kan bare noget. Ja. Jeg tror bare, der er lidt flere, der slås til sport, end der slås i restaurationsbranchen. Sådan. Tænker du det? Ja. Ja, der er lidt, selvfølgelig hooligans. Jeg føler ikke, der er så mange hooligans ude foran Noma, men jeg hører dem. Der er mange store fans. Du skal ikke sige noget om Noma, så kommer du, har du bare en. Hvad siger du om Noma, man? Ja. Hvad hedder det? Smagte du egentlig den der burger, de lavede? Desværre ikke, nej. Det gjorde jeg heller ikke. Jeg gad ikke at stå i kø. Det var det, du skulle til at sige, eller hvad? Altså, jeg kunne ikke lige finde 4 timer om en dag til at stå i kø, men nej. Jeg synes, det... At stå i kø, det er også noget af det værste i verden. Det er top 4 i hvert fald over slemme ting. Og jeg forstår ikke i Danmark, ikke? Jeg kan simpelthen ikke forstå, når vi er så rigt et land, og folk har så mange penge, at når noget er gratis, så giver de mere liv... end alle, jeg kender. Hvis du har en gratis øl, eller en gratis et eller andet, så står folk 5 timer på Umuts kebab, svinekebab, og sådan et, kebab koster 40 kroner. Bare køb den blå, det er for en kebab, og så er du 5 timer i kø for at få én kebab. Ja. Altså, jeg ved ikke, hvad for nogle mennesker, hvis du er sådan en menneske, der står 5 timer i kø til gratis et eller andet kebab, der koster 40 kroner, så er du underlig, okay? Ja. Undskyld. Kom herind, jeg giver dig 40 kroner. Ærligt, sorry, men ja, stå kø i top 4 dårligste. Ja. Ja, hvor nåede vi til? Man siger jo sådan en gennemsnitsalder for en kok er sådan noget 45 år eller sådan noget. Det håber jeg ikke mere. Det har det været en gang så. Det har det været en gang, ja. Masser af druk og rødvin hver dag og drinks og stoffer og dit og dat. Og det var da også godt noget, jeg lagde mærke til, da jeg arbejdede som kok. At pizzamanden der, han kom sur på arbejde, og så kom han op, så var han glad. Ja. og lidt af hver. Hvad? Det er jo et kæmpe tabu. I restaurationsbranchen, tror jeg, det her med stress og stoffer og alkohol og alle de her forskellige ting, kokke og levealder og gennemsnit og stress, alt det her, sådan, hvad sker der for det? Hvorfor er det sådan? Jeg ved ikke, om det er tabu, fordi det er jo noget, alle forventer, det er, men jeg vil sige, det der, jeg har aldrig oplevet det på den der måde. Mm-hmm. Jeg tror også meget, enten så er du til den del af branchen, eller også så er du ikke til det, og så er det ikke der, du befinder dig, ligesom. Altså, jeg har hørt uendelige historier om, når man så en service, så kørte man lige baner op på klappen, og så skulle alle lige tage coke ind, vi skulle køre service ned. Jeg har aldrig set det, jeg har aldrig oplevet det, jeg har aldrig været i nærheden af det. Det er da luksus. Jeg har tit drukket en øl efter arbejde. Det gør jeg ikke mere, fordi nu er jeg blevet gammel, nu vil jeg godt bare hjem. Men du ved... Til gengæld drikker jeg virkelig meget vin derhjemme. Ja. Min mand er vinimportør, så det er rigtig behageligt. Sig til, at man skal få nogen på Montenegro. Ja, 100. Ja, hvis du kender nogen, så smid en kontakt. På Nørrebro, der er sådan en yogi-butik, så er der faktisk noget, der hedder Vanarnats. Ja. Sindssygt. Billig. Der er gode, 90 kroner for en flaske, men sindssygt. Ja. Det var fordi klimaet er rigtig godt i Montenegro til vin. Ja, jamen, til det. Og man prøver altid at finde nogle lande, sådan, hvad er det nye land for vin? Ja. Hvad er det nye? Okay, nu er det der. Så lige et fif til manden der, ikke? Helt klar. Kan lige noget, og så kan ikke gå noget sammen. Jeg skal nok være hans guide. Sådan. Ja. Det er en aftale. Ja. Nej, så jeg tror også, det er, hvad man selv gør det til. Jeg tror også, det er... Man kan sige, at vores branche har i mange år været præget, at man startede super tidligt efter folkeskolen, og så vidste man ikke lige, hvad man skulle med sit liv, og så gik man kokkelærer. Yeah. Og så lærte man, at det var sådan, det var, og så blev man selv fordrukken og tog stoffer, fordi det lærte man af sine kollegaer og sådan noget. Og det er sådan... Selvfølgelig er der sikkert stadig nogen, der gør det, men jeg føler bare, at det er passé. Altså, folk er blevet ældre, når de går i lærer. Okay. De er typisk højere uddannet. Der er mange flere, der tager gymnasiet først. Og sådan. Der er lidt mere voksne, inden de træder ind i vores branche. Ikke? 100. Men de her ting, kan det ikke også være noget med at gøre med, at man siger jo faktisk, at kok som job, ikke når du køber en chef, fordi der hygger du lidt mere, ikke? Du tager du bongerne. Min ven, den der, ej. Ikke fordi jeg skal sige, at det ikke er hårdt. Selvfølgelig er det hårdt. Det er altid med ansvaret og alle de her ting. Men er det ikke fordi, at der er jo mange, der siger, at kok er det hårdeste job, du kan få. Mm. Fordi det er både fysisk hårdt og psykisk hårdt. Mm. Altså sådan, det top 5 måske hårdeste job-agtigt. Ja. Fordi du også bare, tidspunkterne er så langt ude. Ja, ja. Altså i forhold til familie også, forhold til, altså så kommer du der kl. 12, og så skal du gå kl. 12. Ja. Men det er jo også, hvad man gør det til. Altså det er jo også derfor, da vi åbnede Lola, var alle partnere enige om, at vi skulle have en restaurant, der
der kunne noget andet. Og folk skulle arbejde 8 timer, og nogle dage kørte de frokost, nogle dage kørte de aften. Og men det har jeg faktisk set Noma. Du har jo sagt sådan noget med, at vi åbner ikke særlig mange timer op, selvom vi mister penge på det, fordi vi skal have medarbejdere, der er glade, og medarbejdere, som kan lidt mere, og du ved sådan, altså... Er det ikke derfor, at jeg er en røver, eller hvad? Jeg arbejder ikke på Noma, så det har jeg ingen idé om. Men jeg har bare læst om det. Ja. Altså sådan, at så er de, nogle dage har de lukket ned på en vigtig dag, fordi de ligesom skal have, at kokkene og dem, der arbejder, der ligesom skal arbejde færre timer for at kunne, i de timer, så, de, så når de er der, så skal de være... Ja, så skal man være på, ikke? Men det er jo også, altså det skal man jo også i alle andre brancher. Ja, der skal du også være på i 8 timer, så det er jo sjovt, at vi har sådan en, vi skulle være på i 14 timer. Hvorfor skal vi være på i 14 timer, når, du ved sådan? Jeg forstår. Så så også fordi vi netop gerne vil have folk ind, som enten har familie, gerne vil have familie. Altså det skal jo heller ikke være sådan, at du som netop igen kvinder i branchen, sådan, når hvor gammel er du, siger du, når du har ikke børn, sådan, så skal du nok snart til at have nogen, så skal jeg betale barsel, så skal jeg, altså sådan, du ved sådan, så begynder han allerede at køre der. Ja, ja, ja. Vi vil også gerne have plads til folk, der har været på kanten på den ene eller anden måde. Du ved, det skal kunne rumme. Vores branche kan rumme en masse. Ja. Så hvorfor skulle vi ikke også kunne gøre de her ting? Og det er også derfor, når man går på restaurant, er nødt til at betale lidt for tingene, fordi vi rent faktisk gerne vil behandle folk, som man selv gerne vil blive behandlet, når man har et job. Men synes du ærligt snak, at den danske service bare generelt, det behøver ikke at være høje restauranter, små, synes du ikke, den er topsløj? Og jeg synes, der mangler noget på serviceniveauet. Helt enig. Det er som om, at folk er for seje til at arbejde der, hvor de arbejder. Og så er det sådan, nej, men burde egentlig ikke arbejde her, som tjener vel at være et eller andet sanger, eller sådan, og sådan, nu gør jeg det bare. Og så er jeg sådan lidt, åh, du ved. Og så er jeg lidt for seje til mit arbejde. Ja, altså, jeg har også været i mange år, og jeg elsker det. Altså den der med at servicere folk, jeg synes, det er fedt. Det er det fedeste. Det er fedt, når de har en fest, og de hygger sig, og skulle I lige have noget? Ja, det skulle I da, sådan, at du kan læse dit bord, men du skal have interesse for det. Altså, du skal elske det, og du skal holde af det. Og min ven, han åbnede sådan en steak sandwich, det der Philly cheese steak, og så sagde jeg til ham, jeg kommer ned og servicerer. Så siger han, hvad mener du? Ja, jeg står bag kassen, tager imod for at lave også en sandwich og sådan noget på din åbningsdag. Har du tid til det? Har du lyst til det? Er det ikke underligt, du er tv og radiovær? Hvor skulle du stå bag i en forretning? Sådan, du, folk tror, du har mistet dine penge og arbejdet på sådan et. Jeg er pisse ligeglad. Det er lige meget. Ja, fordi jeg har arbejdet meget i servicefaget. Mm. Du var mange dårlige jobs, også fine du var jobs i forhold til mad og sådan, men også bare sådan noget McDonald's, sådan set, pandekagecykler, du ved. Altså det wackeste ting. Mm. Men jeg altid gerne godt kunne lide at servicere. Ja. Det der med, at når der er travlt, det er fedt. Når der ikke er nogen mennesker, det er det dårligste, jeg har nogensinde hørt om. Mm. Det var da kedeligt at stå og lave juice og kaffe, sandwich, whatever, når der ikke er nogen mennesker. Ja. Og den nye ungdom er bare sådan lidt, lad os håbe, der ikke kommer nogen kunder i dag. Ja, fuldstændig. Det var sådan lidt, hvad fuck er det? Ja. Det er sådan lidt, åh, så telefon og... Prøv at videre telefonen i skabet. Ja, i skabet. Altså, der var ikke noget telefon, hvor jeg, når jeg chef, hører, at nogle af mine yngre venner, du var sådan, de har deres telefon med på arbejde, sådan ved, hvad? Ja. Du på arbejde? Du har ikke telefon. Lav noget. Og så siger de det der, men der er ikke noget at lave, der er ikke kunder. Du kan rengøre køleskabene, du kan dit, du kan dat. Og det gør man, det gør jeg, og det gør du sikkert også. Mm. Men det er sådan, det er ikke alt, der er bygget på den der måde med, at der er altid noget at lave. De tænker, luksus, der er ikke noget at lave. Der er ikke noget at lave. Perfekt, jeg får løn for at lave ingenting. Præcis, og det er det dårligste. Ja. Husk det, folk. Altså sådan. Nå, men også fordi det bliver den længste vagt i dit liv, hvis der ikke er noget at lave. Ikke? Så det er jo også bare for at sætte dig selv i gang. Ja, præcis. Men du kommer også bare længere. Du kan se det på drikkepengene, du kan se det hele vejen rundt, du kan se det på, altså laver køkkenet en fejl, så kan tjeneren rette op på det sådan der med at sige de rigtige ting, og lige, du ved, hygge om gæsterne, og lige gøre nogle ting, men hvis, altså, du kan lave så god mad som det topniveau, hvis du har en lortetjener, så har du en lorteaften. Altså, og det er bare, ja. Ja, og det er sjovt, fordi at tjener skal også kunne forstå forskellige mennesker. Ja, og læse på. Jeg er sådan en type, hvis jeg er en tjener, han skal ikke være for flink, det havde jeg. Jeg kan se igennem det, du er falsk. Mm. Han skal heller ikke være nederen. Selvfølgelig skal han ikke være nederen. Nej. Bare sådan slap. Hey, hvad så? Det var hyggeligt. Og så, hvis man selv er åben, så kan han blive mere åben. Og det er det. Det er det fedeste. Ja. Jeg havde det der falske tjener, kom og spille ekstra flinke, bare sådan lidt, bro. Bare slap af, jeg kender dig roligt. Bare sådan, det er fint, du er sød af det der, men lad mig være falsk sød, lad mig være for flink. Det er sådan lidt, også da jeg var i Bali og sådan, der var folk for flinke. Ja. Du tager din kuffert, jeg har to hænder, jeg kan godt tage min egen kuffert. Du er sådan, chill. Den har jeg også haft mange steder. Jamen, jeg hader det der. Udlandet, når man sådan, lad mig tage, og du kan ikke bære den selv. Og sådan, jeg er kvinde, jeg er handicappet. Det er okay. Ja, præcis. Ja.
Sygt. Ja, ja, okay, så vi er enige om mange ting, mand. Ja, ja. Ja, ja, det er nice, det er en god samtale. Lasse, han er ude, mand. Det er dig og mig. Ja, ja, okay. Shit, mand. Det kan godt være, at vi skulle lave en trækløver. Ja, bare vent, du hører mit koncept. Og så stjæler du sikkert. Der er allerede en, der har stjålet mit koncept. Ja. Jeg skulle ikke have sagt det til ham. Han har sådan prøvet at lave noget lignende, men nå, det går ikke så godt, heldigvis. Nej. Jeg vil altid ønske folk, at det godt, og gør det godt. Der er ikke nogen grund til det der hate. Så nu er jeg faktisk, det er noget rigtig spændende. Altså sådan sydamerikansk mad, latinamerikansk mad og alt det der. Per My har været en restaurant, jeg var rigtig meget på, ikke? Mm. Vi snakkede tidligere, og nu er faktisk noget af det bedste mad, jeg har fået i Danmark. Virkelig godt. Er det Carlos? Ja. Carlos Ponte, ja. Er det dejligt? Jeg ved ikke, om den er der stadig mere. Det var noget med at åbne en større, og så corona og alt muligt. Og nu laver lidt pop-up. Vi krydser fingre. Ja, fuck. Det er virkelig god mad. Ja. Virkelig gode priser. Sådan 300 kroner. Hjernedødt, at det kan lade sig gøre. Ja. Fordi maden er lige så god, som det koster 1000, hvor det var. Fuldstændig. Men har du hørt om Javanese food? Mm. Jeg har spist på sådan en restaurant i Amsterdam, hvor det er sådan, du ved, folk, de mørke fra Holland er fra Suriname. Mm. Og så er der også mange indonesere. Ja. Og så har de lavet sådan en fusion af surinamsk mad og indonesisk kaldt Javanese. Okay. Og der er sådan noget street food. Nice. Har du hørt om det før? Nej. Jeg skulle lige se, om du jeg vil lige tjekke et test og se, okay, fordi jeg tænkte, jeg har fundet noget specielt. Ja. Og så vil jeg høre toppen af kokken, altså toppen af bloggen, når du kommer til, til kok. Nej, det er Javanese. Hvad med, altså... Men der er vi også lidt slow movers herhjemme, ikke? Jo, 100%. Hvis det ikke er sushi eller tacos, eller sådan, altså ja. skal helst være topmoderne, og helst have eksisteret 20 år i andre lande, før vi tør implementere det herhjemme, ikke? Ja. Hvad synes du egentlig om Nobu? Jeg synes ikke så meget. Jeg har ikke rigtig nogen, har du ikke nogen meninger om det. Har du ikke? Du kender det godt, gør ja, du ikke? Ja, jo. Det er jo sådan hele verden. Jeg har været på 4 forskellige Nobus. London, Moskva, Montenegro og... Jeg kan ikke lyse, hvor den sidste har været på Nobu. Nå, i Monaco. Mm. Og det er jo sådan noget japansk blandet med peruviansk. Sådan kendiskok, du ved. Ja, men jeg kender det godt. Jeg kender det super godt. Det siger mig bare ikke noget. Jeg har ikke noget forhold til nå, det. Nå, du har ikke været der at spise, eller... Jeg spiste der i San Francisco. Ja. Og det er fint, ja, men det er ikke, jeg er heller ikke sådan en, der opsøger, fordi det fancy er stået et eller andet. Men det er sådan et rigtigt sted, hvor der er sådan kendte, du ved, og rapper siger altid, ah, men Nobu, og du ved, og sådan noget. Ja, og det, der står du det, bare, så, ja, der ja, skal ja. Jeg ikke bære om. Men det plejer jeg faktisk også at gøre. Mm. Jeg kan både lige sådan noget lokal og finde sin egen restaurant, og du ved, finde sin egen tjener og folk, du ved, hvor man kommer, og man føler, at man er en del af det, og... men det sjove med Nobu, det er bare, hvor, du ved, jeg kan ikke lade være. Mm. Nå, men det er også super lækkert, men det er også, altså... Den der sizzling sashimi-laks der, ikke? Med det der sesamfrøolie, du... Åh, vi ses. Ja. Og lime og sådan, uff, ja. Men jeg tror også, det er sådan, hvis du ikke er et sted med... Altså, Bolivia har ikke adgang til havet, så der er ikke super frisk fisk og sådan nej, noget. Nej. Det er der for Titicacasøen, så kan du få noget øret og sådan noget, ikke? Mm. Så det er jo også... Hvis du ikke er et sted... I Peru fik vi super meget sådan noget... Nikkei-køkken, ikke? Som også er japansk blandet med peruansk og sådan noget. Ikke? Og det er super nice, okay. Men det er ikke noget, jeg vil rejse efter. Hvad hedder det? Er du klar? Jeg er klar. Hvor får man den bedste shawarma i Danmark? Det ved jeg sgu ikke. Så skal jeg fortælle dig. Nej, kom nu. Hvor spiser du din shawarma? Jeg spiser virkelig ikke særlig tit shawarma. Desværre. Okay, så giver jeg dig to råd. Jeg vil sige, jeg kan ikke huske, hvad hedder nede på Istedgade. Kebabistan? Kebabistan, det kan jeg lide. Ja. Det var også der, da Action Bronson var i Danmark. Der var han dernede. Hmm. Kender du ham? Ham der rapper? Af navn, ja. Ham har jeg faktisk interviewet. Sejt. Det er ham der har lavet Munchies-programmet Fuck That's Delicious og lavet Kobo og sådan noget. Ja. Han er albansk, hvid rapper fra New York, sådan. Queens. Og så er han meget sådan ind til mad og har været i Danmark og... I hans bog bliver Danmark faktisk nævnt sådan 7 gange eller sådan noget. Nå, hvor griner han. Det er ret sygt. Jeg læste hele bogen her på E, da jeg var i sommerhus. Ja. Kæmpe inspiration. Er du klar til at høre, hvor det bedste shawarma er? Mm. Der er 2 steder. Kebabistan er også sindssygt. Det er den 3. plads. Okay. Lyngby Kinopalæet, hvor biografen er. Wow. Der er der sådan en shawarma, libanesisk kød, ægte det der. Det er ikke det der falske rotte kød fra konja kebab og sådan noget. Number one. Mm. Og så er en, der hedder Shake Shawarma på Nørrebrogade. Okay. Sådan en lille bæks, sådan en rød en. Ja. Der får du også sindssygt. Nice. Også noget rigtig kød.
ægte med lidt krydder og sådan noget. Nice. Lige en lille smule kanel, du ved. Men alligevel ikke. Ikke for så det er den, hedder Lyngby Shawarma, den der i Gitobladet. Shaik og så kebabistan. Og jeg glæder mig til, at det her klip, det skal sådan ud, fordi folk skal lave en shitstorm, hvor jeg sådan bare dræbte den og sådan noget. Hvad er shawarma? Det er bare sjovt at høre. Ja. Fordi jeg har læst en artikel, jeg tror, det var Euroman eller et eller andet, hvor det sådan et, hvad spiser kokkene, hvad spiser de af junk food og sådan noget, og hvad er deres, du ved, så f.eks. kinagrillen noget hos junk, eller du ved, den der med bayonnaise, hvad hedder det, flæskesteg sandwich. Hvad for nogle ting fyrer du op for egentlig? Hvis du skal vælge sådan... Ja, er du så langt ud, at du kun spiser god mad? Er du den type, eller hvad? Oh. Ja, det er meget lidt junk food, jeg spiser efterhånden. Ja, jeg vil sige... Så du er lidt fancy? Nej, det er mere fordi jeg har ikke de der dødslangvagter mere, som jeg havde i gamle dage. Så det, fordi jeg ikke arbejder på den måde mere, nej. Så har jeg heller ikke det der fri klokken 1 om natten og vakle hjem igennem byen, efter man har drukket 4 bajer og skulle lige have en shawarma på vejen. Ja. Så mit liv er helt anderledes. Jeg bor... Laver du stadig mad derhjemme? Jeg bor 1,5 meter fra indgangen til restauranten. Okay. Så jeg har ikke noget pitstop på vej hjem, så det hjælper også på det der. Det hjælper meget på det. Men altså, jeg tror sådan noget... Men vi er enige om lige meget hvad, så bliver man træt af sin egen mad, ikke? I restauranten. Jo, fuldstændig. Ja. Altså, det går da, jeg skulle bare lige være... Og jeg ændrer menu hele tiden op i mit hoved, fordi jeg gider ikke. Jeg kan næsten ikke holde ud at kigge på det. Forstår godt nok. Jeg tror, lige... det er sådan noget gasoline burger, hvis gasoline... jeg skulle... Altså sådan noget... Det, number one burger. Det er virkelig... Altså, jeg kunne jo mærke efter den her samtale, at både politisk, værdimæssigt, smagsmæssigt, alle de her ting... Jeg laver en live proposal til en collab på en eller anden måde. Fedt. Ja, nej. Amen. Du skal ikke bare sige, du er helt, men der kommer en mail lige pludselig, og så skulle du ikke sige nej. Så skal jeg rykke på et eller andet javanesisk kebab. Skal vi lave noget javanese, man? Ja. Skal vi lave en pop-up på javanese food? Vi laver en kebab med javanese food i, som det er der skide gør. Den er gratis. Vi kan bare... Gratis, kan bare gratis idé, ikke? Prøv at høre, vi er sådan stille og roligt ved at komme til det sidste. Ja. Hvad hedder det? 3 hurtige spørgsmål, som ikke er hurtige, fordi de er lidt tunge. Okay. Men hvis du kan svare lidt hurtigt på dem. Jeg prøver. Og så slutter vi sådan stille og roligt af på at ligesom høre, hvad skal der ske i fremtiden. Er du klar? Jeg er klar. Corona og lukning af restauranter 22. Man bliver åbenbart kun smittet efter 22. Og man skal have mundbind, når man går ind, men ikke når man sidder, og når man går ud, og alt muligt pisse og ballade. Og hvorfor er det, at restauranterne skal blive knækket så meget, og lokalliv og alle de her ting og sådan noget. Hvad er din hurtige stemme, eller hvad er din hurtige tanker om de ting, uden det bliver for politisk, uden det bliver for, du ved, fordi man skal også passe på, hvad man siger, der er jo selvfølgelig også nogle... Jeg synes ikke, man skal passe på, hvad man siger, hvis det er nogle fucking tabere, og det er endelig et politisk fucking cirkus, der ikke har nogen dokumentation i virkeligheden, og de skal til at få fucking åbnet op, eller også så bliver der virkelig, virkelig problemer i restaurationsbranchen. Forstår du? Jeg er enig. Seriøst. Jeg er enig. Det giver ikke mening, alle de der ting, de gør. Nej. Men sejt. Ja. Godt svar. Hvis man kan gå ind i magasin og stå og knippe rundt i et udsalg uden masker på, så kan vi andre, der har håndsprit på bordene, også få lov at have åben. Det er min mening. Enig. Sejt. Og det er sjovt, fordi hjemme hos mig, så er det sådan lidt, og min kultur, så er det altid kvinderne, der laver mad. Mm. Og når jeg, du ved, når jeg altid gerne vil lave mad, og når jeg har fundet, når de finder ud af, at jeg godt kan finde ud af at lave mad, så er det sådan, du er ikke en mand, for så er du, det er kvinde, der skal lave mad og sådan noget. Ja. Men så er det sjovt, når man kommer ud til professionel kokkebranche, så er det jo mænd. Ja. Og en meget mandsdomineret verden. Og hvordan har det været sådan at skabe sådan en karriere inden for sådan en ret mandsdomineret show på en eller anden måde? Jamen jeg tror, at altså, i de første år var det ikke noget, jeg lagde mærke til. Nej. Udover selvfølgelig, at der ikke var særlig mange kvinder på arbejde. Mm. Og det er bare sjovt, fordi det er altid kvinderne gennem sådan historien føler, der jamen, ikke... Jamen det har det jo også altid været. Det er kvinderne, der har været mad, og det er alt for stenalderne op. Præcis. Fordi mænd er ude og jage efter et eller andet. Men det er jo hver gang, der er noget prestige i det, og hver gang, der går en konkurrence i det, så skal mændene komme frem og slå sig på brystet. Ikke? Og det er jo det samme i gastronomi. Lige så snart man kan være fin på den, eller tage en høj hat på, så, så står mændene klar. Ikke? Og jeg tror bare lidt, det er det, der er sket her. Okay. De har lært at lave mad af deres mor, og så har de skabt en restaurant på det. Men hvorfor er der så mange flere mænd end kvinder? Jamen, jeg tror også, det har været sådan en...
det har været sådan en pis konkurrence, hvem der kunne, du ved, kvinderne skulle på et eller andet tidspunkt have nogle børn, og, og så var de ikke, du ved, så skulle de være væk, eller så blev de svage, eller du ved, det har sådan kulturelt været en ting, hvor at det gav mening, at mændene var stærkere og sådan noget, og så tror jeg bare, der er kommet sådan en opgør med sådan, hvad snakker du om, altså min mand skal også have barsel, eller en eller anden lille splice af en eller anden kokkeelev, han er sådan, jeg skal fandme ikke løfte den der funkrød alene, ikke? Så altså, men dermed ikke sagt sådan, nu kan jeg aldrig åbne et bildøren for min kæreste, fordi så er der ikke ligestilling. Jo, der er der. Og hvis hun vil gå i højhæl, eller hun vil gå i fladsko, så altså, det handler ikke om seksuelle roller, det handler om ret til de samme ting. Jeg forstår. Ja. Jo, men jeg tror, det er også, hvis man forstår at differentiere det, så kan man sagtens have nogle andre roller. Let's go. Vi stemmer for kvinderne, fordi at, jeg vokser op. Min mor og hans søster, så full power for the women, ikke? Fuldstændig. Perfekt. Hvor er du lige nu, og hvor er du på vej hen? Lige nu er jeg på verdensomsvej, jeg er på vej til Nærborg, til Geobrakter. Nej, vi har lige åbnet restaurant nummer 2 midt i corona-lockdown. Iskoldt. Ja, yeah, fuck det. Vi overlever krisen ved at ekspandere. Så jeg kan ikke se andet end gå ud og spise en masse mad. Og gerne en kl. 22, åbenbart. For det er lige det her, der rammer. Så det er fedt. Det er lækkert. Vi er glade. Vi glæder os til det her. Det, det bliver normaliseret lidt igen. Men ellers så er alt sgu dejligt. Ja. Og hvad, du gider ikke røbe lidt, hvad der skal ske ellers? Sådan, hvad er din næste mål, og hvad er din inspiration? Og altså lige nu, der er det at økonomisk overleve det her. Overleve, ja. Altså vi har heldigvis, kan man sige, været i stand til at beholde alle vores medarbejdere. Men det er jo også kun fordi, vi gerne vil, og vi skylder en masse penge nu på grund af det. Og du ved, det skal også kunne hænge sammen på en eller anden måde. Ikke? Så lige nu er fokus selvfølgelig på at få de to restauranter sådan. Og ejer I restauranterne fuldt ud selv det hele, eller er der sådan noget kapitalfond indover? Nej, vi er en lille ejergruppe med små investorer, så der er ikke nogen, der sådan kan gå ind og sige, nu tjener jeg ikke penge nok, nu skal jeg lave et steakhouse, eller du ved sådan, så det, vi kan få lov til at holde os til vores koncept, og de investorer, der er alle sammen. Nå, jeg vil sige en ting, hvis du skal have en ny rolle, som ikke er kok, så er komiker med de punchlines, du har. Altså, du har haft, jeg har talt i hvert fald 7-8 punchlines i dag, som bare er blevet lagt ind, ikke? Så jeg ved, når man sidder og lytter til, kommer man til at flække krigen. Jeg drømte om at være stand-up en gang, men jeg tror faktisk, jeg tror ærligt snak, at du ville være dygtig. Tak, du er sød. Du har sådan en speciel humor. Jeg kan godt fuck med den. Ja. Tak. Nå, Camilla, jeg vil bare gerne sige tak. Selv tak. Tak for det har været en af de interviews, hvor jeg mindst har kigget på spørgsmål, mindst har skrevet ting ned, og det har bare været flydende. Ja, det synes jeg. Det håber du også selv, du har følt. Helt klart. Det var meget behageligt. En samtale. Og at man har glemt, at der er faktisk kamera, og det er radio. Og fedt, mand. Ja, og så til alle lytterne derude. Gå ud og støtte lokal. Gå ud og købe mad. Og ellers at lave mad derhjemme også. Det er også godt nok nogle gange. Men lad med det der takeaway hele tiden, og de der wag ting. Det er kun godt for forbrugerne, det er ikke godt for restauranterne. Men støt lokal. Gud os fyr den af, drik noget vin, drik noget god mad, spis noget god mad. Vi skal have alle de her yndlingsrestauranter og spots til at overleve. Ja, og når det er sagt, så er det slut på det her afsnit. Og vi skal spille det sidste nummer, som er JC med Feeling It. Og på Reasonable Doubt album, klassisk album. Det er altid godt at høre noget JC, især det gamle. Så tak for i dag, Camilla. Selv tak. Og tak til alle dem, der lytter med. Især hvis det har været nogle nye lyttere, som kommer fra din branche. Så håber jeg, at I lytter til alle de andre afsnit også. Fordi der har været masser af guld på rejsen. Let's go.